Kender du Center for Frivilligt Socialt Arbejde? Vi er det landsdækkende videns- og udviklingscenter, der styrker frivilligt socialt arbejde i Danmark. Siden 95, da socialministeren oprettede centret, har vi beskæftiget os med frivillighed og civilsamfund på velfærdsområdet. Og gennem rådgivning og kurser hjælper vi frivillige, foreninger og offentlige institutioner med at udvikle den frivillige indsats. Men hvad kan du så bruge os til? Vores grundpille er viden. Vi gennemfører analyser og formidler viden om frivilligt socialt arbejde. Og vi støtter foreninger og offentlige institutioner i at styrke arbejdet med frivillighed og civilsamfund. Vi udgiver nyhedsbreve, bøger og rapporter, som for eksempel frivilligrapporten, der sætter tal på danskernes frivillige engagement, foreningers vilkår og kommunernes arbejde med frivillighed. I Krisecentrets bestyrelse, hvor Inge sidder, har de for eksempel haft stor glæde af vores grundbog til bestyrelsesmedlemmer at lede en sag. Vi tilbyder også rådgivning til frivillige, foreninger, landsorganisationer, fonde, regioner og kommuner. For eksempel kan du få svar på vigtige spørgsmål i vores mange guider. Det kunne være om opstart af nye foreninger, vedtægter, regler for frivillige, forsikring, love, rekruttering og meget mere. Ole, som er tidligere erhvervsmand, nu på efterløn, er frivillig mentor for en ung mand og har netop downloadet vores guide om at motivere og fastholde frivillige. Vi udfører også konsulentopgaver som oplæg, workshops, udviklingsopgaver, evalueringer og analyser. Hvert år udbyder vi mere end 200 kursustilbud. Uanset om du er frivillig eller du arbejder med frivillighed, så har vi kurser og webinarer, der passer til alle de kasketter, I bærer. Og Mette, som er frivillig konsulent i en kommune, deltog sidste år på vores kursus i samskabelse om at udvikle løsninger i fællesskab. Så alt i alt kan vi altså hjælpe dig med at blive endnu bedre til det, du allerede gør. Og hvis du skulle undre dig, så er vi som statsligt landsdækkende videnscenter finansieret med midler fra finansloven og via indtægtsdækkende opgaver. Tilmeld dig vores nyhedsbrev, download gratis materiale og se vores mange kursustilbud på frivillighed.dk. Mit navn er Bo Kryger, og jeg skal være jeres vært i dag sammen med Ebbe Lavendt. Og velkommen til det her webinar, der hedder Hjælp brugerne med at håndtere modgang og tilbageslag. Og jeg kan godt fortælle jer, at jeg har glædet mig rigtig meget, for jeg synes, det er et meget aktuelt emne, og det er et rigtig spændende emne. Så jeg synes, vi har lavet et rigtig godt program til jer, så I kan godt glæde jer til de næste 2 timer her, hvor vi også kommer til at holde en lille pause undervejs, så bare rolig. Det kommer ikke til at køre 2 timer i streg. Og hvis vi lige prøver at gå videre her, Ebbe, så kan vi lige fortælle lidt om, bare så I ved, hvad der kommer til at ske. Vores læringsmål for i dag, det er at give jer noget viden, og det er noget forskningsbaseret viden. Ebbe specielt ved rigtig, rigtig meget om al den forskning, der findes omkring resiliens og robusthed og en masse andre forskellige ting, som er relevant i den her sammenhæng. Men vi prøver også at give jer noget erfaringsbaseret viden, fordi at vi har også idéer til, hvordan man kan gøre forskellige ting. Og jeg tænker også, at I som gruppe måske har nogle gode idéer, som I kan give videre til hinanden. Og det håber jeg, vi får en lille smule lejlighed til, at I også får gjort undervejs. Vi håber, I får nogle konkrete værktøjer, som I kan tage med hjem og bruge lige med det samme. Og så får I nok også nogle kompetencer, som I måske også kan bruge i jeres eget liv, og som I kan bruge i nogle andre typer af situationer, som I måske møder i fremtiden. Og til sidst så vil vi også give jer noget inspiration, så I får tilsendt et link til et område ude på nettet, hvor vi har lagt nogle øvelser og nogle artikler og nogle tests, som I kan gå ud og bruge efterfølgende og blive klogere, hvis I har lyst til det efter i dag. Og så er det sådan, at I får vores slides, og webinaret bliver også optaget, så I har altså mulighed for at tilgå nogle af de her ting efterfølgende. Så programmet ser sådan her ud, at vi er i gang lige nu med indledningen, og så vil vi snakke lidt om, hvorfor er det vigtigt at arbejde med brugernes forskellige måder at håndtere modgang på. Bare lige så vi lige forstår, hvorfor er det her emne vigtigt at tage fat i. Og så begynder vi at snakke lidt om, hvad bør du vide om tilbageslag og bounce back, altså det her med at komme op igen, når man har mødt noget modgang, og vækst efter modgang. Og så taler vi lidt om, hvad kan du helt konkret gøre for at hjælpe brugerne med at takle deres vanskelige og livssituationer på mere hensigtsmæssige måder. Og så holder vi altså en pause cirka 10-15
55. En kort pause, hvor I lige kan tanke kaffe og hvad I ellers skal klare. Og så fortsætter vi med tips og tricks til, hvad det er, man kan gøre helt konkret for at hjælpe jeres brugere. Og hvis vi har tid til det, så tager vi gerne spørgsmål til sidst. Og ellers så kan vi også eventuelt tage nogle spørgsmål undervejs, som I kan skrive i chatten. Så vi regner med at slutte kl. 12, og så kan I gå videre med, hvad I nu skal lave. For lige at sørge for, at vi får en rigtig god afvikling af det her, så har vi nogle simple spilleregler. Hvis I skal skrive spørgsmål til os, eller kommentarer i det hele taget, måske har I nogle spørgsmål til hinanden også, eller kommentarer til hinanden, så kan I skrive det i chatten. Og chatten, den kan I finde nede i panelet. Der er sådan en taleboble, hvor der står chat. Hvis man trykker på den, så dukker der sådan en chatboks op. Og hvis I ikke lige kan se den der, så er der på nogle paneler, så er der sådan tre prikker. Hvis man trykker der, så ligger chatten øverst op der. Det, der er vigtigt, hvis I skriver i chatten, det er, hvem I sender det til. Og der skal I lige sørge for at sende det til det, der hedder All Panelists and Attendees. Nogle gange så sker der det, at man kun får sendt det til mig for eksempel, eller til Ebbe, og så ser alle de andre det altså ikke. Så medmindre I kun ønsker at sende det til os, så vær lige opmærksom på, at I får sendt det til All Panelists and Attendees. Og så vil jeg bare sige, at generelt engagerer jer. Vi kommer til at lave nogle små interaktive aktiviteter undervejs. Både fordi vi rigtig gerne vil høre, hvad I tænker og oplever, men også for at holde energien og motivationen igennem de her 2 timer. Og der vil jeg bare sige, jo mere I engagerer jer, jo mere får I ud af det, og jo sjovere bliver det for jer at være med. Så lige lidt om os. Jeg hedder Bo Kryger. Jeg er cand.mag. Jeg er oprindeligt uddannet i pædagogik, med speciale inden for ungdomspædagogik og kulturgeografi. Så jeg har arbejdet meget med kulturforståelse. Og det, jeg laver i dag, det er, at jeg er selvstændig konsulent med speciale i motivation, agilitet, altså det vil sige, hvordan håndterer man forandringsprocesser, og forandringsledelse og facilitering. Jeg laver rigtig mange kurser for tiden i virtuel mødeledelse og facilitering. Det er jo noget, alle har brug for lige nu. Og så har jeg også selv arbejdet rigtig meget som frivillig. Noget af det seneste, jeg har lavet, det er, at jeg har været frivillig i Røde Kors, hvor jeg har hjulpet specielt indvandrerkvinder med at lære at cykle her i København, som faktisk er jo en ret vigtig del af at kunne fungere i dansk samfund, eller hvis du skal have et job eller en uddannelse som sosu-hjælper for eksempel. Og så har vi Ebbe, som er en af landets førende trivselseksperter, og jeg elsker at arbejde sammen med Ebbe, fordi han er super flink, og han er super dygtig samtidig. Så Ebbe, vil du lige sige noget om dig? Jo, tak. Jamen som sagt, jeg hedder Ebbe, jeg er erhvervspsykolog og sundhedspsykolog og arbejder meget med formidling af forskning inden for psykologi, især den del af psykologi, der har med trivsel at gøre og stresshåndtering og resiliens og så videre, hvordan man klarer sig godt og har det godt på trods af de ting, man kommer ud for. Så hovedparten af det, jeg laver, det er altså formidling, og så den anden del af det, jeg laver, det er, at jeg har samtaler, typisk individuelle samtaler med folk, der er lidt stressede eller har svært ved at få arbejdsliv og privatliv til at hænge sammen, eller de er lidt ængstlige eller lidt depressive osv. Jeg laver også noget nedersparing. Så det er altså formidling på den ene side og samtalerne på den anden side. Og så har jeg undervist for Center for Frivilligt Socialt Arbejde i nogle år, og har blandt andet kursus om resiliens og kursus om det at gå ud og bruge naturen i frivilligt socialt arbejde, og har lavet en masse webinarer, og her i år har jeg lavet rigtig mange webinarer sammen med Bo, så det er altid en fornøjelse. Men lad os komme i gang. Hvorfor er det vigtigt at arbejde med brugernes forskellige måder at håndtere modgang på? Og det synes jeg er et spændende emne, fordi jeg tror, vi alle sammen har mødt personer i vores liv, som har været gode til at håndtere modgang, og måske også nogen, der ikke har været så gode til det. Og jeg vil gerne lige starte med at fortælle en historie om en af mine venner. Så jeg har en god ven, der hedder Søren. Og jeg vil lige sige, at jeg har sløret navnet i den her historie, fordi ellers så kommer den måske lige lidt for tæt på. Men Søren, han har været forsker og en super sød og meget klog fyr. Søren, han har en teenage datter, der hedder Clara. Og for nogle år siden, der var jeg sammen med min familie til Claras konfirmation. Og det var en rigtig dejlig konfirmation med sange og små festlige indslag, og alle var glade. Men 3 dage efter den her konfirmation, så røg der en mail ud til alle os, der havde deltaget, der fortalte, at Clara havde fået konstateret leukemi lige efter konfirmationen. Og det var jo helt forfærdeligt og en vanvittig kontrast til det, vi lige havde oplevet.
Og det, der skete efterfølgende, det var, at Clara gennem flere år kom gennem et behandlingsforløb på Rigshospitalets børneafdeling, og det var sådan, at hun var faktisk mange gange regnet med, at nu var det slut, så var der ikke nogen behandlingsmetode, der virkede. Men lige sidste øjeblik, så fik de hele tiden hævet en eller anden eksperimentel behandlingsmetode op af lommen, og så kunne de lige få det til at virke lidt længere. Og til sidst, da de faktisk havde opgivet, og vi alle sammen regnede med, at nu var der ikke mere at gøre, så fandt de en ny metode i Tyskland, og som det allersidste, så virkede det faktisk. Og i dag er hun helbredt. Så det var et meget, meget hårdt forløb for den her familie, som også endte med, at de blev skilt. Det er jo rigtig, rigtig hårdt på alle mulige måder og sådan noget her. Så det var på mange måder et forfærdeligt forløb, som alligevel på en måde et godt. Søren er efterfølgende blevet iværksætter. Han lavede en opfindelse i forbindelse med sin forskning, som han har lavet en virksomhed på. Og den her virksomhed, den har han arbejdet med i nogle år, og det er også rigtig, rigtig hårdt arbejde. Det er fyldt med opture og nedture, og hver gang jeg er sammen med ham, så snakker vi også rigtig meget om den her virksomhed. Hvordan går det lige nu, og hvad er det, der er svært? Og jeg siger også nogle gange til ham, hvordan kan du holde til alt det der? Det må være sindssygt hårdt. Og så sagde han simpelthen til mig en gang, jamen efter jeg har været igennem det her med min datter Clara, så er jeg simpelthen blevet vaccineret imod at blive stresset af modgang. Så det præller simpelthen af på mig. Så Søren her, han er et eksempel på en af dem, der faktisk kan vokse, kan man sige, på en måde af modgang og komme ud af det som en stærkere person og kan bruge det andre steder i sit liv. Og jeg håber, det er noget af det, vi kan udforske lidt i dag, specielt sammen med dig, Ebbe, som jo ved rigtig meget om de her ting. Hvad er det for nogle ingredienser, der skal til for, at man bliver robust og kan modstå modgang, men også, hvad kan vi andre gøre for at hjælpe andre med at blive robuste? Yes. Så inden for hvad hedder det her område har der været en øget interesse for at høre om det de senere år. Man kan sige, at rigtig mange mennesker har været stressbelastet her hjemme i Danmark. Der har vi tal siden 80'erne, og der kan man se, det er ikke sådan en eksplosiv stigende kurve, men det er en svagt stigende kurve, at der er flere og flere fra år til år, som bliver stressbelastet. Så tilbage i 80'erne, der var det cirka 6-8%, der var langvarig stresset, og i dag, der mener vi op over 15-16%. Og så er det jo selvfølgelig meget naturligt, at når det ikke er lykkedes os at knække stresskurven, og heller ikke depression- og angstkurven, de går også lidt den forkerte vej, så er det meget naturligt, at man så kigger sig rundt efter, hvad har vi ellers i værktøjskassen, som vi kan hive op, som kan bruges på det her område. Og resiliensforskningen, den har rigtig meget at byde på inden for det her område, så den er blevet ret populær her de senere 4-5-6 år, der har jeg undervist rigtig meget i det her område med resiliens, som et forsøg på at se, kan vi hjælpe folk med noget mere, så vi ikke fortsat skal have kurven gående i den forkerte retning. Og man kan i hvert fald sige, at man kan ikke komme igennem livet, uden at der kommer nogle slag. Altså det vil være urealistisk. Så vi kommer alle sammen til at møde modgang. Men forskningen viser, at der er nogle måder at takle modgang på, og der er nogle måder, man kan forberede sig på modgang på osv., som så gør, at man bliver mindre hårdt ramt, når det så sker, og man lidt hurtigere igen kan komme på benene. Men slet ikke at blive ramt, det vil være urealistisk. Jeg har læst i USA blandt andet, og en af de undervisere havde derovre, hun hed Karen Rivage, og hun har forsket rigtig meget i lige præcis det her emne. Og sammen med en medforfatter, der har skrevet en bog, og de nævner, der er fire sammenhæng, hvor resiliensforskningen, den her forskning at kunne håndtere modgang, at den kunne være relevant. Der er selvfølgelig det, hvis man har haft en dårlig barndom, det er faktisk der, hvor forskningen oprindeligt kommer fra. Det er børn, der har haft en rigtig, rigtig skidt barndom, og så er der nogle af de børn, der alligevel har klaret sig. Så dem har man kigget på, hvad kendetegner de børn og deres relationer osv. Så i en vis forstand kan man sige, at det er aldrig for sent at få en god barndom. Der er ting, man også efterfølgende vil kunne rette op på, eller i hvert fald uddrage læring af, så man står stærkere fremadrettet. Så det er en situation. En anden situation, hvor man kan bruge den her forskning, det er sådan helt almindelige dagligdags små problemer, som man står med. For eksempel, jeg har en lejlighed, som jeg skulle leje ud, og der var nogle lejere, der skulle flytte ud i forgår, og så nogle andre lejere, der skulle flytte ind i går, og så lige pludselig så virker opvaskemaskinen ikke, og ham, der kommer og reparerer den, han melder ikke tilbage til mig, så jeg ved ikke, om den er blevet repareret, og så har han repareret den, men den virker stadigvæk ikke, og jeg står lidt på sidelinjen hjælpeløs, for jeg kan jo ikke bare gå ind i lejligheden, der er nogle andre, der bor der, osv. Så det er sådan små
problemer i dagligdagen, hvor man også kan bruge den her resiliensforskning. Så er der de store problemer, som det Bo lige nævnte, det her med, at et barn bliver alvorligt syg, eller man bliver skilt, eller man bliver afskedet her under corona osv. Så det er en tredje type situationer, hvor man kan bruge resiliensforskningen. Og så er der et fjerde område, det er, hvis der er noget, der er meget, meget svært, men som man bliver nødt til at kæmpe for. For eksempel, det er sådan et tænkt eksempel, prøv at forestille jer, at I havde et PhD-projekt liggende i skuffen, og I aldrig rigtig blevet færdig med den, og I skulle tage jer sammen for at få det gjort færdigt, jamen så ville I virkelig skulle kæmpe for det. Og det er sådan en fjerde situation, hvor man kan bruge forskningen på det her område, siger forfatteren her. Så har jeg taget et citat, og jeg har taget det fra Eva Hertz, og jeg mener Eva Hertz, hun er dansk psykolog, og hun har det fra en af forskerne her for området. Og Eva, hun har skrevet en bog om robusthed, og bogen den hedder simpelthen Robust, og den kan jeg meget varmt anbefale, og den findes også som lydbog. Og Eva, hun er en af de psykologer i Danmark, der har beskæftiget sig allermest med det her område, og hvordan man kan træne folk i robusthed. Og fra det her citat, der hedder det så, at robusthed, det er sådan lidt som en airbag. Den skal helst være installeret, inden man kører ind i autoværnet. Så ud fra det her perspektiv, så robusthed, det er noget, man skal arbejde med forebyggende, inden det går galt. Det er dog ikke min erfaring, at det nødvendigvis behøver at være sådan, fordi jeg arbejder med folk i forskellige situationer. Nogle gange, så får jeg mulighed for at gribe fat i folk, inden at de har problemer, så jeg kommer ud som erhvervspsykolog på arbejdspladser og taler om robusthed osv., eller for Center for Frivilligt Socialt Arbejde kommer jeg og underviser i forskning her inden for resiliens, og hvad man kan gøre osv. Så noget kan vi gøre forebyggende, men tit så står jeg også med mennesker, som står i situationen, som har fået problemerne og skal stå og håndtere det lige nu her. Og jeg har også mennesker, der kommer til mig gennem deres sundhedsforsikringer, som er blevet sygemeldt fra arbejde. Og så er der dem, hvor jeg skal hjælpe dem tilbage på arbejdspladsen osv. Så det er ikke kun forebyggende, at jeg tænker, at man kan bruge den her forskning. Det er faktisk i alle de her situationer, der tænker jeg, at man godt kan bruge noget af det, som vi skal igennem her i webinaret. Hvis man så arbejder med det, så dem, der klarer sig godt, der siger forskerne, at det er flere områder, hvor de så får nogle positive resultater ud af det. Så de klarer sig bedre på arbejde, de klarer sig bedre på uddannelse, de har et bedre helbred, både fysisk helbred og psykisk helbred, og det går også bedre i deres relationer, når man altså lykkes med at være mere resilient i forhold til belastninger. Så der er altså mange områder, hvor der kommer nogle positive effekter, hvis man altså lykkes med at kunne takle modgangen på en mere hensigtsmæssig måde. Så hopper vi videre til næste område her, der handler om, hvad bør du vide om tilbageslag, bounce back og vækst efter modgang. Og Ebbe, nu har du fløjet ind jo og givet nogle forskellige eksempler på, hvad det er, man kigger på, når man snakker resiliensforskning. Men hvis du nu skulle prøve at give sådan et simpelt definition, kunne du hjælpe os med det? Ja, så hvad hedder det? Altså kært barn har mange navne, så inden for det her område, så taler man om resiliens, man taler om robusthed, man taler om hardiness, altså sådan hårdførhed, man taler om stressimmun, bounce back, altså det, at man kan hoppe tilbage. Man taler om psykisk robusthed. Man taler om, at man kan være korkprop og mønsterbryder og mælkebyttebarn osv. Så man kan virkelig sige, at kært barn har mange navne. Nogle af de her begreber er man holdt op med at bruge igen. For eksempel så bruger man ikke begrebet invulnerable, som betyder usårlig, for det har simpelthen vist sig at være forkert. Så nogle af de begreber, man tidligere har brugt inden for forskningen, har man simpelthen droppet, fordi sådan ser verden bare ikke ud. Men det begreb, som de fleste psykologer bruger, det er begrebet resiliens. Og resiliens, det betyder elastisk, ligesom sådan en fjeder her. Så hvis jeg tager en fjeder og putter pres på den, og fjerner presset igen, så bliver fjederen nogenlunde sig selv. Så her, der har jeg en fjeder inde under Woody. Og når jeg trykker på fjederen, så falder han sammen. Og når jeg giver slip på fjederen, så retter han sig ud igen. Så resiliens er altså det her med, at man er tilpasningsdygtig, at man kan rette sig ud og blive nogenlunde sig selv igen, efter man er udsat for pres. Men der er nogle mennesker, der ikke reagerer sådan. Nogle mennesker, de reagerer som en blyant. Hvis jeg tager den her blyant og prøver at bøje den, så sker der desværre det her. Så cirka en tredjedel af alle mennesker, de er altså værre stillet, efter de har været udsat for pres end andre. Og så er der nogle mennesker, som reagerer som sådan en hoppebold her, og det kan I måske ikke se, men når jeg kaster den her hoppebold ned i jorden lige om lidt, så hopper den højere op, end der, hvor den kom fra. Og jo hårdere jeg kaster ned i jorden, jo højere hopper den. Så der er tre måder at reagere på pres.
altså som blyanten, som fjederen og som hoppebolden. Og det, som forskerne er mest interesseret i, det er selvfølgelig at prøve at lære folk, hvordan kan man reagere som en fjeder, altså resiliens, eller hvordan kan man reagere, hvordan kan man vokse med modgang, ligesom hoppebolden her. Resiliens bliver sådan nogle gange på dansk oversat med robusthed, men robust, så lyder som om, at du skal være stærk. Og det er lidt noget andet, end at være sådan resilient, at være tilpasningsdygtig. Så robust er ikke nødvendigvis en super god oversættelse af resiliens. Og når man så oversætter det nogle gange med individuel robusthed eller psykisk robusthed, så lyder det som om, det er noget, der kun foregår ind i hovedet på dig. Og det er det altså ikke. Det foregår også i dine relationer til andre og i dine omgivelser osv. Så der er nogen, der ikke så godt kan lide ordet robusthed, og især psykisk robusthed. Men det er altså det begreb, som de fleste kender og bruger. Jeg er glad for, at du nævner eller har Woody med, fordi en helt lavpraktisk måde at blive inspireret til, hvordan man kan få mere resiliens, det er jo at kigge på nogen, der er gode til det. Ligesom jeg er blevet rigtig inspireret af min ven Søren. Så jeg kunne godt tænke mig, at vi lige prøver at lave sådan en word cloud nu. Det vil sige, at vi ude i, ude i chatten, der laver vi et link nu, som vi kan trykke på, og så bliver jeg transporteret over i et andet program. Og der vil jeg bede om at skrive tre forskellige ord, som kendetegner nogle af dem, I kender, der er ukuelige. Og så får vi sådan en ordsky, og det vil sige, at hvis der er nogle ord, der går igen, så vokser de. Og ord, der ikke bliver nævnt så meget, de forbliver lidt mindre. Men det giver os et billede af i fællesskab, hvad er det, vi tænker på, og hvad er det, vi tænker, at der kendetegner en resilient eller en robust person her. Så nu vil jeg, hvis I bruger linket, altså over i chatten, så Simon, hvis du lægger det derovre, det har jeg allerede gjort, så vil jeg lige prøve at hente, et program, hvor vi kan se, hvad det er, vi bliver enige om her. Sådan, så får jeg en oversigt her, og jeg kan se nede i højre hjørne, der er to, der har svaret indtil videre. I kan jo eventuelt prøve at kigge på de ord, der allerede står der. Hvis der er nogle af de ord, I er enige i, så kan I jo skrive dem igen, fordi så vil ordet automatisk vokse. Og lige nu kan jeg se, at ordet optimistisk vokser rigtig meget, men der er også mange andre gode ord. Handlekraftig for eksempel, og elskelig, accepterende, indre styrke, glæde. Ja til livet, opmærksom, modtagelig. Selvværd. Jeg ser, vi har 11, der har svaret nu, ja. Og der er lige nogle ord, der vokser. Så det der med netop, hvis I ser nogle ord, I tænker, det der, det er jeg enig i, så skriv det en gang til, fordi så kommer det til at vokse her i den her word cloud. Og den får I selvfølgelig med i vores referat efterfølgende. Godt, jeg tror, I kan godt, hvis nogen af jer ikke har svaret, så kan I godt blive ved at svare, men den fryser lidt nu her, men jeg tror godt, vi kan begynde at kommentere lidt på det her. Jeg kan se, optimistisk, det er umiddelbart det ord, der fylder allermest. Det er også nævnt i nogle lidt andre former, der står også optimist. Så det er et ord, der fylder rigtig meget. Hvad tænker du, Ebbe, når du lige kigger på det her billede? Jamen, det passer meget godt med det, vi skal til at gå igennem. At optimisme er en af de ting, som kendetegner folk, som er mere resiliente. Også det her med handlekraftig. Altså det at føle, at man kan gøre noget ved en situation, er ofte også en stor hjælp. Hvorimod det omvendte ville være, at man var afmægtig eller hjælpeløs, og ofte så kommer det til at trække i den modsatte retning. Ja, og så kan jeg se, at der er en, der har skrevet Pippi Power. Den, der har skrevet Pippi Power, er du sidder, hvis du er okay med det, og tænder din mikrofon, og så lige fortæller os, hvorfor du skrev det ord der. Det synes jeg er et sjovt ord. Det er mig, der har skrevet det. Jeg hedder Pia. Hej, Pia. Det har jeg skrevet, fordi det er den der med, det har jeg ikke prøvet før, så det går nok. Og dem, der har det sådan med, jamen, det er torsdag i dag for eksempel, men en ting ved vi, det er, at det bliver fredag i morgen, så det går stadigvæk nok. Dem, der har den her tilgang til, det skal nok gå, dem ser jeg, at de har en god resiliens. Ja. Og tak for det. Vi kommer lige til at vende tilbage til også det der med, hvordan man måske kan bruge nogle metaforer eller nogle historier til at faktisk at tale resiliensen op.
så vi kommer, det er rigtig fint med de her lidt abstrakte udtryk, men nogle gange er det rigtig godt med noget, der skaber nogle billeder. Og jeg ved, der er rigtig mange, der bruger Pippi som en rollemodel for netop at ture nogle ting og komme over nogle ting. Og så, hvis vi lige tager fat i et andet ord, jeg kan se, der er flere, der har skrevet indre styrke. Er der en af jer, der har skrevet det ord, der har lyst til lige at tænde mikrofonen og så sige, hvorfor lige det ord der? Hvis I har lyst, så vil det være dejligt. Det kan være, at I skal finde jeres pipi power og så lige tænde mikrofonen. Nå, det er der ikke nogen, der har lyst til. Det er også helt okay. Vi tager bare en chance her, når vi spørger ud, så ved vi jo ikke om, og det er helt fair, hvis man ikke har lyst til, og det er jo ikke ligesom den aftale, man laver, når man laver det her, så det er helt okay. Men jeg kunne godt tænke mig lige at så have en af jer, så der har taget optimistisk. Nu har Ebbe godt nok lige sagt noget om det, men det er der altså rigtig mange, der har skrevet. Er der en af jer, der har lyst til at slå jeres mikrofon fra og lige sige, hvorfor er det ord så vigtigt? Så jeg skal bare... Ja? Det, jeg skriver det, det er, at det jeg oplever lidt, det er, at de flytter blikket på en eller anden måde. De kigger efter noget andet end lige den mur eller hul, man står ved, alt efter, hvordan man oplever det. Ja. Den der at vælge at kigge efter noget positivt, eller en mulighed, eller noget anerkendelse, altså flytter, drejer blikket lidt. Ja. Så jeg tænker, optimisme, har det ikke også tit noget at gøre med, at man kigger fremad, altså noget, der ligger frem i tiden på en eller anden måde? Jo. Jeg har tænkt det som at vælge at kigge på, hvordan er situationen lige nu, og lige nu er der også nogle gode ting. Selvom der er nogle ting, der er svært, så er der også nogle ting at være glad for, at man har en god kontakt til sine børn, selvom man lige er blevet skilt for eksempel. Eller man er sund og rest, selvom økonomien den er af kommeren til. Så det der med at vælge at kigge på andre ting også, det er det, jeg har tænkt. Det kan også godt være, der ligger noget fremadrettet i det. Ja, okay. Men tak, Anne-Marie, for lige at finde din pipi-power her og tænde din mikrofon og dele med os. Det var stærkt gjort. Men lad os prøve at gå videre. Så tak for jeres input her. Så der er altså de her sådan, forskellige metaforer for pres. Altså der er blyanten, der er, hvad hedder det, fjederen, og så er der den her, som vokser med modgangen. Og vi vil jo så kigge på hvad hedder det, resiliensen, og så også på det her med at vokse med modgang, med at blive stærkere i forhold til det, man kommer ud fra. Inden for forskning, der har man cirka 60 års viden inden for det her område. Man har forsket det længe, og det vil så sige, at man har faktisk et ret godt overblik over, hvad er det, som skaber modgang, altså som spænder ben for folk. Og omvendt, når vi ved at vælte, fordi at, vi kommer til at spænde ben for os selv, eller andre kommer til at spænde ben for os, hvad er det så, som kan støtte os, som så gør, at vi måske ikke vælter alligevel. Så det ene det kalder man risikofaktorer, og det andet kalder man beskyttende faktorer. Og rent historisk, der har man altså primært kigget på psykiske og sociale faktorer, men sidenhen så er man begyndt at kigge noget bredere, at man kigger også på genetisk forskning, på hjerneforskning, og man kigger mere i omgivelser osv. Så forskning er blevet bredere, man kigger heller ikke kun på børn længere, børn og unge, nu kigger man også på voksne. Og det man kan se, det er, at over tid, så kan man følge folk og så se, altså lykkes de så for, at sådan et barn, som har klaret sig dårligt til at starte med måske, altså det her barn, som har haft det svært, har barnet så fået en uddannelse, har barnet fået et arbejde, da barnet vokset op, er vedkommende blevet kriminel osv. Og så kan man altså se over tid, hvis man følger over tid, og det kalder man tværsnitsundersøgelser, eller slået af længdesnitsundersøgelser, at man følger folk over en længere periode, og der kan man altså se, hvordan det går. Men resultatet er ofte lidt blandet, fordi det kan nemlig godt gå godt på nogle områder og skidt på nogle andre. Lidt ligesom det her eksempel, som vi lige havde, at man bliver skilt, så det går dårligt på det område, men til gengæld har man sit helbred og sine gode relationer til sine børn osv. Så på nogle områder går det godt, på nogle andre områder går det måske mindre godt. Så resiliens vil ofte være et lidt mudret billede. Desuden så kan det gå godt nu, og nu to skridt frem, og så et skridt tilbage, så lige nu går det ikke så godt, osv. Så det er både over tid og over sted, så kan resiliens altså være et lidt mudret resultat. Og det vil så sige, at det kan være lidt svært at sige,
at lad os nu sige, at Bo havde haft en dårlig barndom, men vi kan da konstatere nu, at han må da være resilient, fordi det går godt, og så lige pludselig så får Bo et tilbageslag, var han så ikke resilient alligevel. Så om man er resilient, eller man ikke er resilient, det vil ofte være et lidt mere mudret billede. Så det handler altså om at prøve at få det til at gå godt så længe som muligt, og på flere områder, men man kan altså ikke undgå tilbageslag. Og noget af det, som forskning også viser, det er, at der er mange veje til Rom. Der er mange måder, man kan blive resilient på. Så hvis nogle af de værktøjer, vi giver jer her i første time, ikke virker for jer, så er der måske nogle andre værktøjer, man kan bruge. Og så er der en anden vej hen til det samme resultat. Så man behøver ikke alle sammen at være resilient på samme måde. For nogen så er der noget, der vil virke, og for nogle andre så er der noget andet, der vil virke. Ikke? Så f.eks. optimisme kunne for mange mennesker være en hjælp. Men hvad nu, hvis man ikke er optimistisk anlagt? Hvad kan man så gøre? Så kan man prøve at træne det, men der er heldigvis også andre måder, man kan være resilient på. Også selv, hvis man mangler nogle bestemte kvaliteter, eller noget hjælp fra andre osv. Så resiliens, det er altså ikke et stabilt forhold. Så kan man altså måle og veje robusthed, men ofte har vi jo ikke tid til at sidde og vente 20 år på at finde ud af, om en person er robust eller ej. Vi bliver nødt til, at vi vil gerne vide noget om det nu her. Så tit, når man måler robusthed, så måler man ikke på slutresultatet, så måler man i stedet for på forudsætningerne. Har du nogle gode forudsætninger for måske at kunne klare den i længden? For eksempel kan vi jo måle på optimisme, og vi ved, at optimisme hjælper. Eller det at have positive følelser til dagligt, det hjælper også. Det kan vi også måle på osv. Og så gætter vi på, at hvis du har nogle af de gode ting, så kommer du også til at klare den, måske lidt med større sandsynlighed senere. Men ofte så måler man altså på forudsætningerne og ikke slutresultatet. Hvis vi så kigger på de ting, som spænder ben for folk, og det er det, vi kalder risikofaktorer, så er det sådan, at hvis man kun har én risikofaktor, så vil man ofte klare den. Så for eksempel en af de drenge, jeg gik i folkeskolen med, hans far fløj helikopter. Jeg voksede op i Esbjerg. Hans far fløj helikopter og styrtede ned med helikopteren på vej hjem fra en bordplatform. Og alle de ombordværende, de blev slået ihjel. Så det vil sige, at drengen i min klasse i folkeskolen, han skulle så vokse op uden sin far. Og det er én risikofaktor. Men hvis et barn bliver udsat for én risikofaktor, så vil de fleste børn klare den. Men kommer der 2-3 risikofaktorer, lad os sige, at hans mor finder en ny mand, som drikker lidt for meget og slår børnene, så har vi lige pludselig 3 risikofaktorer, og så vil filmen knække for langt de fleste børn. Og så det, man kan se, det er altså én risikofaktor, ikke så alvorligt, men flere risikofaktorer samtidig. Og det gælder altså også for voksne, at jo flere risikofaktorer, man har samtidig, jo værre. Så man skal helst forsøge at se, om man kan have, hvad kan man sige, at ordne et problem ad gangen, så det ikke hober sig op. Så hvis man vil tage en test for at se, hvor mange problemer har jeg haft oven i hinanden inden for det sidste års tid, så har vi inde i OneDrive, hvor I får et link til efterfølgende, der har vi lagt en lille test, som hedder Social Readjustment Rating Scale, og den vurderer, hvor meget har du været udsat for inden for det sidste år? Er du blevet skilt? Har du fået en fængselsstraf? Og det kan også være positive ting, som at blive gravid, eller selv det at fejre jul, der kan man også, den tæller også med, for det kan altså også være lidt belastende. Så alle forandringer i forhold til din hverdag, der får man en score, og så lægger man alle pointene sammen. Og det man kan se, det er, at jo flere point man får samlet score inden for et år, jo større risiko er der desværre for at blive syg, enten fysisk syg eller psykisk syg. Så ideelt set, så prøver man altså at rydde lidt op, så man kun oplever få ting ad gangen. Så jeg havde på et tidspunkt en klient, og han havde været på sovemedicin i 10 år, og var aldrig rigtig blevet trappet ud af det. Så havde han haft problemer med sit parforhold i 3 år, men havde heller ikke rigtig gjort noget ved det. Så han fået et nyt job som supersælger, og så vælger konen altså at skride og tage barnet med. Og så kan han ikke koncentrere sig om sit nye job, så det mister han også. Og på samme tid, så kommer der en ny lovgivning, og han bliver altså tvangsudtrappet af den her medicin, fordi man kan altså ikke bare blive ved med at forlænge medicin i det uendelige. Så det sker alt sammen på én gang. Og det er for meget for ham. Det der med at blive tvangsudtrappet af medicin, det føltes simpelthen som, at han fik stød ind i hovedet, sagde han. Så han forsøgte at hænge sig selv i sin iPhone-ledning. Så det, han skulle have gjort i bagklogskabens lys, det var at udvise rettidig omhu. Han har haft 10 år til at blive trappet ud af medicinen. Han har haft 3 år til at gøre noget med parforhold osv. Men han har bare ladet stå til. Og det er det, der helst ikke må ske, fordi så får vi den her, det man kalder en ophobning af risikofaktorer, og så tager den ene dominobrik, den tager altså den anden dominobrik, og det er det, der helst ikke må ske, at vi vil helst ikke have, at det hele ramler samtidig.
Så hvis det ryger oven i hinanden, og hvis det kommer lige efter hinanden, så på et tidspunkt havde jeg en forfærdelig arbejdssituation med en vejleder på universitetet. Vi kunne ikke sammen, og det var ikke rart at være, hvad kan man sige, PhD-studerende under den her vejleder, fordi han havde altså mere magt, end jeg havde. Så at være den svage part i en konflikt var bestemt ikke morsomt. Og da jeg så endelig var kommet væk fra det universitet, så blev jeg simpelthen snydt i en bolighandel lige bagefter. Og det vil så sige, at det må helst ikke falde oven i hinanden, og det må helst heller ikke komme lige efter hinanden. De to situationer, det er det, man skal forsøge at undgå. Fordi så er det altså, at dominobrikkerne altså kan vælte, og så kan det blive for meget på én gang. Men én risikofaktor af gangen, det kan de fleste af os altså klare. Så det gælder altså at få ryddet lidt op undervejs. Jeg vil sige, at det er måske særligt udsat lige nu, Ebbe, netop også på grund af corona. Altså, der er rigtig mange svære situationer, folk skal håndtere med, som jo måske er nogle risikofaktorer, hvis det så bliver iblandet forskellige andre livsbegivenheder. Ja, så er det, at det går hen og bliver for meget på én gang. Ikke? Så færre ting ad gangen. Det modsatte risikofaktorer, det er så beskyttende faktorer. Her der kan I se ham her, han har beskyttet sig mod skibakken ved at... at tage sådan en her sumo-dragt på, og det er altså ikke det, man vil anbefale. At vi kan ikke undgå, hvis man skal igennem livet, så kan vi ikke undgå, at man falder en gang imellem. Og ideelt set, så vil man hellere lære ham her at stå på ski, og lære at udvikle nogle kompetencer til, at han kan klare bakken i stedet for. Det vil være den mere almindelige måde at gøre tingene på. Så vi skal ikke i den forstand beskytte os fuldstændig mod livet, ligesom de ældre mennesker på plejehjem, som sidder uden besøg. Ja, det kan godt være, at vi forsøger at beskytte mod corona, men hvad er det så for et liv, de har tilbage? Så man kan også komme til at for meget at beskytte sig selv. Så det er sådan lidt en afvejning af, kan vi få nogle risikofaktorer af vejen, og hvor meget skal vi gøre for at beskytte os, og den måde, vi skal beskytte os på, den kan altså også tage overhånd, som vi gør her for ham her, at vi skal prøve at lære at takle den her modgang, og ikke gemme os væk fra den, eller beskytte os bag et skjold i forhold til den. Så heldigvis er der mange ting her i livet, som kan fungere som stødpuder, og her har bare nævnt nogle enkelte. Håb. Hvis man er håbfuld, så klarer man sig bedre, så man er altså mere resilient. Fremtidsorientering mod sociale færdigheder, tro, arbejdsmoral, ærlighed, vedholdenhed, evne til at komme i flow og have selvindsigt osv. Så der er mange, mange ting, som vi kan arbejde med, som faktisk er med til at beskytte os imod den modgang, som vi ikke kan undgå at bombe ind i her i livet. Hvis man gerne vil have et overblik over nogle af de her beskyttende faktorer, så er der rigtig mange af dem, jeg har lagt ind i OneDrive. Så forskerne har simpelthen lavet lange lister over faktorer, som kan virke beskyttende. Og her er en liste, her er en anden liste, her er en tredje liste, her er en fjerde liste. Så der er altså en lang række lister. Man kan bruge dem som en form for checklister. At er det her noget, der er til stede i mit liv, eller de brugere, som jeg prøver at beskytte, er det til stede i deres liv, eller kan vi gøre noget for, at de her ting er til stede? Så det svarer lidt til, at hvis jeg går ud på en byggeplads, at jeg så har en hjelm på og nogle sikkerhedssko, så hvis der sker en ulykke, så er jeg bedre beskyttet. Så de her checklister, det er altså lister over ting, som kan beskytte folk, når de møder modgang, som de så ikke kan undgå at møde, ikke, igennem livet. Så synes jeg, at vi skal tage blive lidt konkrete om, hvordan kan I så hjælpe jeres brugere med at takle deres vanskelige livssituationer på nogle hensigtsmæssige måder. Og nu har I jo allerede i vores WordCloud nævnt optimisme som en vigtig ting. Og det er måske også netop en af de her beskyttende faktorer, hvis man har en optimistisk forklaringsmodel omkring de ting, man oplever i sit liv. Og vi har simpelthen lavet en lille opgave her til jer, som I godt kunne tænke jer, I skal løse. Der er et link her, og opgaven går ud på, at vi præsenterer forskellige tre eller fire forskellige forklaringer omkring, hvad der kommer til at ske i fremtiden med corona. Og en af forklaringerne er mere optimistisk end de andre, en er meget mere pessimistisk end de andre. Så det, I skal prøve at gøre, det er, at I skal simpelthen prøve at se, om I kan rangere de her forklaringsmodeller, sådan så I tager den mest optimistiske først, og så den mindst optimistiske eller den pessimistiske nederst. Så hvis I bruger linket, som ligger over i chatten, så vil jeg skifte her, og så kan vi prøve at kigge på, hvad det er, I finder frem til. Ja, jeg tror, vi lader den stå her. I må gerne svare, hvis I ikke har gjort det endnu. Men jeg tror godt, vi kan begynde at se et mønster her i hvert fald. Så hvis vi lige tager den, der ligger nummer et her. Coronaen går over igen, og vi kunne ramme de allermest sårbare.
Er der en, der har lyst til at lige forklare, hvorfor er det, at I har scoret den højst? Hvis vi lige slår mikrofonen fra, og så lige fortæller, hvorfor er det, at den er kommet på den første plads som den mest optimistiske? Så hvis der er en, der har lyst til det, så vil det være så dejligt. Altså, den siger jo egentlig i sig selv, at ja, den er her, den går over igen. Mens den er her, så vil den ikke ramme alle, den vil, hvad skal man sige, kun ramme de allermest sårbare. Ja. Og det er jo selvfølgelig trist, at den overhovedet vil ramme nogen, men til gengæld er det kun en lille del, den vil ramme. Og jeg synes, du forklarer det rigtig, rigtig godt, og det er faktisk det, man tit vil sige er en optimistisk forklaringsmodel. Altså det er en, der omtaler negative begivenheder som noget, der er midlertidigt, altså de går over igen. Og så er det noget, der er specifikt. Altså det vil sige, at i det her tilfælde, det rammer nogen, men ikke alle. En pessimistisk forklaringsmodel vil sige, at det var globalt. Den vil sige, at det rammer alle. Så hvis vi går ned og kigger for eksempel på den, der ligger nummer 4 lige nu, corona forsvinder aldrig og vil være farlig for alle. Den er den mest pessimistiske ud fra den her teori, som vi arbejder med, fordi at den netop siger, at corona forsvinder aldrig. Altså det vil sige, at det er et permanent fænomen, der vil blive ved med at være altid. Og den er farlig for alle, så den er altså global, så alle er i risikozonen. Og I kan jo godt se, at hvis man arbejder med den første forklaringsmodel, så kan man bedre overskue det, fordi man ved, at det går over. Og man kan også måske tage sine forholdsregler, fordi man ved, at jeg er ikke sårbar, eller hvis jeg er sårbar, så skal jeg passe særlig meget på, måske på nogle bestemte tidspunkter, i nogle bestemte situationer. Hvorimod, hvis du tror på firen der, så er det super svært at gøre noget, fordi det er næsten meget, hvad du gør, så vil du hele tiden være i risikozonen, og det vil vare for altid. Ebbe, tænker du noget, når du kigger på det her billede? Nej, men de har jo gættet den, kan man sige, så, ja. Så de er jo med på den. Man kan så sige, at den toeren der, den ligger jo måske lidt for tæt på etteren, altså der, toeren er jo mere pessimistisk, ikke, end etteren, men de har jo gættet den. Ja, præcis. Ja, så lad os gå videre. Ja. Yes. Så vi kigger på noget af det psykologiske. Vi har lavet sådan en inddeling, at vi kigger på det psykologiske, det fysiologiske, det sociale, og så noget med rammerne, altså konteksten. Så nu kigger vi på det psykologiske først. Så i verden, når man måler, hvor mange optimister er der, så er der faktisk et flertal af optimister i forhold til pessimister. Så Gallup har for eksempel målt på verdensplan, om folk tror, at det vil gå bedre om 5 år, end det gør nu, og det er der altså mange, der har den opfattelse. Så der er vi mange, kan man sige, elefanter her i verden. Ikke? Og i forhold til robusthed, så er det en fordel at være optimistisk anlagt. Men man skal bare lige have i baghovedet, at der er nogle få situationer, hvor det er en fordel at tænke, det her, det går ikke så godt. Den der abe, den kan sgu da ikke gribe den der elefant. Så pessimister, de er bedre til at vurdere risici, for eksempel. Så hvis man nu skal vurdere, skal jeg lige spritte hænder af en gang til, så er pessimister faktisk bedre til at vurdere den situation. Eller hvis man er i lettere dårlig humør i dag, og bor og jeg, vi, lad os sige, vi sidder og fortæller løgnhistorie her på webinaret, så er folk, der er i lettere dårlig humør, de er faktisk mere skeptiske. De er bedre til at gennemskue, at vi er ved at lyve over for dem osv. Så hvis det var fake news eller et eller andet, så ville de være bedre til at gennemskue det. Så der er altså nogle sammenhæng, hvor det her med at være pessimistisk anlagt eller i lettere dårlig humør er en fordel. Og jurastuderende, de klarer sig faktisk også bedre, hvis de er pessimister frem for optimister. Men i langt de fleste andre situationer, og herunder resiliens, så er det altså en fordel at være optimist og kunne tage sådan nogle briller på. Der er lige et spørgsmål i den forbindelse fra Michelle her. Ja. Om der er forskel på at være pessimist eller realist? Ja, det er der. Så realisme og urealisme, det er en dimension, og pessimisme og optimisme, det er en anden dimension. Så man kan både være pessimist og realist. For eksempel de jurastuderende eller advokater, de skal både være pessimistisk anlagt og realister, men man kan altså også være pessimist og urealistisk. For eksempel folk, der er meget depressive, de bliver simpelthen så sort-hvid tænkende, at det bliver meget urealistisk. Og omvendt så kan man være det, man kalder naiv optimist, altså sådan en som Kurt Thorsen, som tænker, går den, så går den. Så han er optimistisk, men urealistisk. Men man kan også være som Kennedy. Han var optimistisk og realistisk, da han sagde, at vi om 10 år kan sætte en mand på månen. Det var meget, meget optimistisk,
Og alligevel så var det faktisk realistisk. Så det, som forskerne gerne vil prøve at hjælpe folk hen i retning af, det er, at det, man kalder optimism wed with reality, altså at optimisme bliver gift med virkeligheden, at man både er realist og optimist. Så der er simpelthen nogen, der forveksler det og tror, nej, jeg er da ikke pessimist, jeg er bare realist. Men det er så noget andet. Det er ikke, altså, der er nogle mennesker, som ja, de er realistiske, men de er også måske en lige lovlig pessimistiske. Der er også nogen, der vil sige, at en optimist finder ud af mere om, hvad der foregår i verden, fordi de ikke er så bange for at gå ud og udforske. Hvorimod, hvis du er meget pessimistisk og måske derfor bliver bange for verden, så vil du måske være mere tilbøjelig til at holde dig hjemme, og så finder du faktisk ud af mindre omkring, hvordan verden fungerer, og på den måde er det faktisk sværere at være realistisk. Ja. Og hvad hedder det? Nu, jeg var nede hos en hudlæge i går og skulle have tjekket nogle modermærker. Hvis man sidder nede i lægens venteværelse, og der ligger altid nogle brochurer, hvem er mest tilbøjelig til at tjekke brochuren? Er det optimisten eller pessimisten? Ja, det er nemlig optimisten. Optimisten er mere tilbøjelig til at tjekke brochurerne, fordi vedkommende tænker, måske er der noget, jeg kan gøre ved min tilstand. Hvor pessimisten allerede har tænkt på forhånd, det kan ikke nytte noget. Så optimisten har en fordel, når de møder modgang. Og de kan nemlig se det som midlertidigt, den her modgang, og at det er færre livsområder, der bliver berørt af den her modgang. Og omvendt, hvis der sker noget godt, jamen så tænker optimisten og pessimisten også modsat af hinanden. Så hvis man har lyst til at teste sig selv, så ligger der en test af optimisme og pessimisme inden sammen med de andre værktøjer, som I får adgang til efterfølgende. Og så kan man altså se, hvor man, om man er meget optimistisk, eller lidt mindre, eller man er en lille smule pessimistisk, eller man er meget pessimistisk anlagt. Og det, man skal vide, det er, at hvis man er meget pessimistisk anlagt, så har man altså en forøget risiko for at udvikle depression. Så det kan være en god idé, at hvis man får en meget pessimistisk score på den her test, at man så overvejer, om det ikke er noget, man skulle forsøge at arbejde med. Alternativt skulle man læse jura, så ville man klare sig godt der. Så det, man helst ikke må ende op i, det er det, man kalder sådan, hjælpeløshed. Så hvis man er i en situation, hvor man hele tiden render panden mod en mur, og der er bare slet ikke noget, der lykkes. Lad os sige, at jeg er jobsøgende, og uanset hvor mange gange jeg søger, så bliver jeg ved med at få afslag. Så til sidst så risikerer jeg simpelthen at give op, at jeg føler mig afmægtig, jeg føler mig hjælpeløs. Og det, som forskning viser, det er, at hvis folk føler sig hjælpeløse, så har det en meget, meget større risiko for at udvikle depression. Så sådan en, det kan simpelthen fremprovokere pessimisme og hjælpeløshed, hvis man bliver ved med at møde modgang. Så det er ret vigtigt, at folk også en gang imellem får nogle succesoplevelser, og de ikke hele tiden oplever nederlag. Og hvad hedder det, man kan faktisk eksperimentelt fremprovokere det, så hvis vi forestiller, at vi tager den her hund, og så giver vi den stød op gennem bunden af buret. Hvis der, hvor den hopper hen, hvis den så også får stød der, så lærer hunden ret hurtigt, du kan lige skal lade være. Det nytter ikke noget, du får stød uanset hvad. Så ændrer vi forsøget, at hvis du ligger på den ene side af buret, så får du stød. Hvis du så hopper over på den anden side af buret, så får du ikke længere stød. Hvad gør hunden? Ja, den har jo lige lært, at det ikke nytter noget, så den bliver bare liggende og får stød, selvom muligheden nu er opstået. Og det kalder man altså hjælpeløshed. Oprindeligt hedder det indlært hjælpeløshed, men der er nok noget, der tyder på, at det simpelthen er en default i os, at vi kommer til at reagere med hjælpeløshed, hvis vi hele tiden rammer panden mod en mur. Men det, som forskning også viser, det er, at der er nogle mennesker, der er ukuelige optimister. Uanset hvad de bliver udsat for, så giver de ikke op. De bliver ved med at lede efter løsninger og rette blikket et andet sted hen og prøve ting af osv. Og det kan man altså også lære folk. Man kan tage 10-årige drenge og træne dem i at tænke lidt mere lyst på fremtiden osv. Og så kan man se, at der er færre af de her 10-årige drenge, der senere i livet udvikler depression. Så vi kan træne folk i at være mere optimistisk og mere ukuelige. Håb og optimisme overlapper også hinanden, så det her det er taget fra den teori, der hedder Hope Theory, og faktisk lige det, præcis det her billede er taget fra en video inde på YouTube, så hvis man går ind på YouTube og skriver Hope Theory, så er der sådan en lille tegnefilm, som gennemgår Hope Theory. Og er man mere håbefuld, det vil sige, man har noget, man håber på, det er etteren, og man kan se, hvordan man kommer hen til det, man håber på, og man er også realistisk omkring, hvad for nogle forhindringer man kan møde på vejen. Så der er altså fire ting, man her inden for håbteori kan arbejde med, hvis man gerne vil være mere håbefuld. Og det gør så, at man har større chance for at være resilient. Så skal man selvfølgelig også have realistiske forventninger. Jeg var engang ude at undervise på en coachinguddannelse. Og på den uddannelse, der var der en tidligere narkoman, som deltog.
Og han havde opgivet stoffer, og det var simpelthen lykkedes for ham, og nu ville han så også holde op med at ryge. Og det synes han faktisk var sværere. Det var sværere at holde op med at ryge, end det var, havde været at holde op med at tage stoffer. Men han regnede med 3 tilbagefald. Og efter 3 tilbagefald, så var han sikker på, okay, så ville han så være færdig med at ryge. Og det vil så sige, at han var meget, meget realistisk omkring det. Jeg møder jo andre mennesker, som for eksempel forsøger at tabe sig i vægt, og første gang de falder i og kommer til at spise et stykke chokolade, så tænker de, nu er min kur brudt. Så kan det også bare være lige meget, så kan jeg lige så godt spise resten af æsken. Og det vil så sige, at de giver op med det samme. De har ikke realistiske forventninger til den her proces. Så det vil være realistisk, at ja, vi kommer til at møde modgang, når vi står i noget svært, her under coronaen for eksempel. Og hvis man så på forhånd ved, at vi kommer til at møde modgang, så er der større sandsynlighed for, at man lykkes uden at give op undervejs. Og jeg bruger nogle gange den her model, som hedder Stages of Change, eller forandringshjulet kalder man den på dansk. Og det er oprindeligt taget for rygestop, og så har man brugt den i andre sammenhænge. Og nogle gange så får det lidt kritik for, at man kan da ikke bruge den der i andre sammenhænge. Men jeg synes, den er meget god. At der er nogen, de er i det, man kalder før overvejelsesstadiet, at de overvejer slet ikke, at der er et problem. Ikke? Så hvis min kæreste siger til mig, jeg synes, du drikker lidt for meget, og jeg tænker, ej herregud, en flaske rødvin hver aften, det er vel ikke noget problem. Så er jeg i før overvejelsesstadiet. Jeg overvejer slet ikke, at jeg måske har et problem. Men jeg kan også komme ned i overvejelsesstadiet og tænke, måske er der noget om snakken. Eller jeg kan begynde at forberede mig, jeg kan jo tjekke på nettet, om der er nogle steder, jeg kan gå hen og få hjælp. Og det kan være, at jeg allerede har tilmeldt mig et hjælpeprogram, eller er gået i gang med noget psykoterapi osv. Og hvis jeg er i gang, jamen, så skal jeg også vedligeholde det. Og er jeg heldig, så kan jeg nå målet, men jeg kan også undervejs altså, få de her tilbagefald. Og det er altså meget naturligt, det er en del af en helt almindelig proces, at man en gang imellem får et tilbagefald. Og så må op på hesten igen. Og det handler om for hjælperne, det er at møde brugeren der, hvor de er. Så det dur ikke, at hvis jeg er ved at overveje, måske skal jeg gøre noget med mit problem, og du allerede er i handlingsmode, så skal du bare gøre sådan og sådan og sådan. Fordi der er jeg slet ikke endnu. Jeg har slet ikke truffet en beslutning om det endnu. Så det er altså ret vigtigt, at man forsøger at møde brugerne der, hvor de er, og ikke for langt fremme i den her model. Og så skal vi også understøtte deres selvtillid. At hvis de har selvtilliden i orden, så er de mere tilbøjelige til at prøve nye ting af. Og der er flere forskellige måder, man kan opbygge selvtillid på. Det ene er, at man kan give folk nogle succesoplevelser. En anden måde det er, at hvis en bruger sammenligner sig med andre brugere, tænker, okay, ham der, det der, han er da lykkes med at droppe småærerne eller komme ud af den her problemstilling. Hvis han kan, så kan jeg vel også. Så det er en anden måde. En tredje måde det er, at du kan overtale selvtilliden i andre og sige, kom nu, du kan godt, jeg er sikker på, at du kan. Og så en fjerde ting, som påvirker selvtillid, det er også, at man er frisk og veludhvilet, har en god dag og ikke har fysiske smerter osv. Så det påvirker også. Så der er altså flere forskellige måder, hvor vi kan understøtte brugernes selvtillid. Og det har altså betydning for, hvor resiliente de er, når de møder modgang. Og hvis de så har nogle måder at tænke på, lad os sige, de er meget pessimistiske, eller de hele tiden giver op, eller tænker, det er alle andres skyld, og så videre, så kalder man det altså ikke resiliente thinking styles på engelsk. Så der er simpelthen nogle måder at tænke på, som spænder ben for folk. Og har de nogle af de måder, tænker de på nogle af de måder, så er det altså lidt uheldigt, for så kommer de simpelthen til at spænde ben for sig selv, uden at de måske nødvendigvis er klar over det. Så der prøver man inden for psykologi at anfægte lidt og sige, kunne man ikke også se den her situation lidt anderledes? Ikke? Hvad vil andre sige til den? Ikke? Hvad vil dine venner sige til, hvis de så dig stå i det her problem? Hvad vil de så give dig af gode råd? Så der er et værktøj inde i værktøjskassen, som netop handler om at anfægte negative tanker. Og det man i hvert fald ikke skal gøre, det er, at man skal ikke gruble sine problemer ihjel. Så hvis man har bekymringer, og man går og grubler meget over dem, så skal man altså desværre regne med, at så bliver problemerne større i den forstand, at ja, jeg prøver at tænke mig frem til nogle løsninger, men når jeg tænker, så forstærker de følelser, jeg har. Og det er simpelthen, fordi tanker og følelser, de forstærker hinanden. Så har jeg bekymrede følelser, så vil jeg også typisk begynde at tænke negativt, og omvendt, hvis jeg tænker negativt, så vil jeg ofte også få negative følelser. Så jo længere tid jeg går og grubler over mine problemer, jo større risiko er der altså for, at følelserne bliver større og større, fylder mere og mere, påvirker mig mere og mere. Så man kan altså komme til at tænke for meget. Så det man ofte vil anbefale folk, det er, kom ud og snak med nogen. Snak med nogle af de her frivillige hjælpere, frem for at gå og gruble alt for meget derhjemme. Så er man, lad os sige, blevet afskedet her under coronaen, så har man lige pludselig mere tid til at rende rundt derhjemme. Det kan altså føre til flere grublerier, og så kan det altså forværre situationen, og det vil vi helst undgå.
Så den metode, man ofte kan bruge til at prøve at anfægte nogle af de her negative tanker, den hedder ABCD. Så A står for de problemer, man har, på engelsk adversity. B står for de tanker, man får, altså beliefs. C står for konsekvenser, både følelsesmæssige konsekvenser og adfærdsmæssige konsekvenser. Og D, de står så for hjælpen, altså at man disputer, at man anfægter lidt og siger, kunne man ikke se den her situation lidt anderledes? Ikke? Hvordan kunne man ellers tænke? Så hvis lad os sige, du er på arbejdsplads, og chefen går forbi dig uden at hilse på dig i dag, så tænker du, nej, chefen plejer at hilse på mig, og jeg ved, at vi snart skal have en prikkerunde, fordi at vi skal spare penge på grund af coronaen. Nej, betyder det så, at det er mig, der skal prikkes lige om lidt? Og så kan kollegaen sige til dig, det kan jo også være, at chefen var lidt distræt her til morgen. Jeg så ham komme sent ind ad døren. Det kan være, at han havde travlt med noget andet. Det er måske derfor, han ikke har tænkt på lige at hilse på dig. Ikke? Så hjælperen går ned i D, og så går tilbage og siger, måske kunne vi op i B tænke noget andet. Så det er der et værktøj til inde i værktøjskassen. Og så har positive følelser også betydning, at de mennesker, som normalt har det godt, som hen her, der smiler, de mennesker, der normalt har det godt, at de klarer den altså også bedre, når de møder modgang. De kommer hurtigere tilbage på benene, når de møder modgang. Og der er faktisk også forskning fra tidligere, der viser, at hvis man er i godt humør, og man så får stukket en forkølelsesvirus hele vejen op i næsen, så er man mindre tilbøjende til rent faktisk at udvikle forkølelse. Så positive følelser beskytter normalt imod virus. Jeg ved så ikke, om det beskytter mod coronavirus, men forkølelsesvirus, der beskytter positive følelser faktisk imod det. Og generelt så handler det altså om at prøve at holde humøret oppe, når man møder modgang, fordi det gør altså, at man hurtigere kommer tilbage på benene og bliver sig selv igen. Din lyd, Bo, din lyd. Ja, jeg tænker, at vi skal holde en pause nu, fordi, der er klokken er 11, så jeg tænker, at vi alle sammen trænger til lige at få en kop kaffe. Så jeg tænker, at vi lige går frem og så til pauseslejden, og så holder vi lige, så kan vi vende tilbage til det her senere. Så hvis vi lige holder 7 minutters pause og mødes igen 7 minutter over, så kan I lige nå en kop kaffe og komme tilbage hertil. Så vi ses. Så velkommen tilbage. Jeg håber, I har haft tid til at få en kop kaffe, eller hvad I nu trængte til. Jeg kan se Lottes hund, for der så lige en slapper her. Jeg ved ikke, om I kan se billeder, men jeg kan i hvert fald se en hund, der ligger og sover på gulvet. Jeg tror, at jeg hørte Hella Juf sige her den anden dag, at tiden læger alle sår. Man skal bare lade være at krasse i dem. Der er noget, der tyder på, at kroppen jo er, og vores psyke er ret god til at hele mange ting af sig selv. Ikke alting selvfølgelig, men vi er indbygget som, vi er bygget sådan, som rimelig sunde, fornuftige mennesker, der kan klare rigtig mange ting. Og et eksempel på det, det er et begreb inden for psykologien, som hedder habituering. Og habituering handler om, at vi kan vende os til alle mulige ting. Den gode historie det er, at selv når folk har oplevet tragiske ulykker, ligesom Christopher Reeves, hvis nogen af jer kan huske ham, den flotte unge mand her, som faldt af sin hest på en ridetur, og så brækkede han nakken. Og han havde altså spillet Superman, så det var en mærkelig, bizar ironi, at han kom faktisk til at sidde i rullestol resten af sit liv og kunne overhovedet ikke bevæge sig, indtil han døde som 42-årig. Men selv når man oplever sådan nogle tragiske ulykker, så vil folk faktisk tit efter kort tid vende tilbage til det samme humørniveau, som de havde før ulykken. Den dårlige historie er, at det samme sker, hvis du oplever noget virkelig lykkeligt. Så når folk vinder i lotto, så vil de efter kort tid, vil langt de fleste mennesker vende tilbage til det samme humørniveau, som de havde før de vandt. Og det her det kommer ud til udtryk på mange forskellige måder. Vi kan lige prøve at gå videre, Ebbe, her. Jeg har lige nogle eksempler. For eksempel, hvis man spørger siamesiske tvillinger, om de har lyst til at blive skilt ad, så vil de fleste faktisk sige, at det har de ikke lyst til. Det er bare os andre, der tror, at det er en god idé at få dem skilt ad. Men de har faktisk vendet sig så meget til den her situation, så for dem er det det bedste i verden. Man kan så sige, at de er også født med det, men det er jo altså det, de har prøvet, og det er det, de faktisk rigtig mange af dem synes rigtig godt om. Og når vi så kigger på sådan en krise, som den vi har lige nu med corona, så kan man også godt tænke,
kan vi egentlig holde det her ud? Og det er der selvfølgelig ingen af os, der kan svare på, om vi kan eller ikke kan, men hvis vi nu går tilbage i historien. I 1939, da man vidste, at englænderne eller tyskerne ville begynde at bombe London, der havde man en forventning om, at det ville gå helt galt. Man forventede, at der ville komme 3-4 millioner psykiatriske patienter i England. Man forventede, at der ville komme, nu har jeg skrevet 4 millioner her, men det er faktisk 1,4 millioner mennesker ville flygte ud af London i vild panik, og der ville være tonsvis af mennesker, der døde på grund af det her. Derfor lavede man en række forskellige tiltag, der skulle hjælpe folk med at berolige dem. En af dem, det var den her plakat, Keep Calm and Carry On. Så hvis nogen af jer har været turister i London, så kan I se det her slogan, det går igen i alle mulige former for t-shirts og kopper osv. Så det kommer altså fra 2. verdenskrig i 1939. Men det, der så skete, da London-splitsen, altså bomberiet af London, begyndte i 40-41, så gik det slet ikke så galt, som man troede. Og hvis vi lige går videre til det næste, så kan jeg lige prøve at give nogle eksempler. For eksempel så blev folk faktisk enormt hurtigt vendet til de her bombninger, så de valgte ikke at flygte. Det var ret få, der flygtede ud af byen. Der var selvfølgelig rigtig mange, der fik krigstraumer og ulykker, så det var ikke fordi, det ikke fandtes, men det fandtes slet ikke i det omfang, man havde forventet. Og folk begyndte at tale om de her bumpninger, som om det var vejret, så man kunne for eksempel høre talemåder som, oh, it's a very blitzy day today, my darling. Så når der blev bumpet meget, så var det lidt ligesom om, nu var det lidt dårligt vejr. Folk kiggede også på, hvor der blev bumpet henne, så hvis man boede ligesom mig på Vesterbro, og man kunne se, at bumpeflyene de kom til Nørrebro i dag, jamen så kunne man sådan set stadig gå ud i haven og gøre de ting, man plejede at gøre. Så folk de vendte sig i ekstrem grad til den her vildt ekstreme situation. Og det var på en måde en god nyhed, så selv når vi ikke gør noget, så sker der altså ofte nogle gode ting for folk alligevel, fordi de simpelthen kan vende sig til rigtig, rigtig mange ting. Yes. Så er der også det her med, at udover at vende sig til tingene, altså man kan simpelthen vokse med tingene, og det kalder vi posttraumatisk vækst. Så det er altså, når man møder modgang, og så kommer der nogle positive forandringer ud af det. Så for eksempel, mange skoler har måttet undervise børnene udendørs, og så finder man ud af, gud, der er færre konflikter blandt børnene, når de er ude. Det vil så sige, at det er egentlig udgangspunkt en skidt situation, men der kommer faktisk noget godt ud af den der skidt situation. Og det kalder man posttraumatisk vækst. Og der har man på Aarhus Universitet forsket i blandt andet. Og der kan vi se her, at når man spørger folk, efter de har oplevet modgang, og meget af forskningen har de lavet på altså tab, altså at man har mistet et familiemedlem, så kan man simpelthen se, at rigtig mange mennesker, de svarer faktisk, at de er vokset. Jeg har ændret min prioritering af, hvad der er vigtigt i livet. Det er 85%. Jeg føler, at jeg har fået større tiltro til mig selv. 66%. Jeg har etableret en ny vej i mit liv. 61%. Jeg har en stærkere følelse af nærhed med andre. 72%. Jeg er mere sikker på, at jeg kan håndtere svære situationer. 83%. Og jeg har opdaget, at jeg er stærkere, end jeg troede. 77%. Så der er rigtig mange mennesker, som faktisk oplever, at de reagerer som hoppebolden, at de faktisk vokser med modgang. Det er ikke usædvanligt. Og vi kender det jo så også fra alle eventyr, at helten og heltinden, de skal alt muligt svært igennem, men i slutningen af historien, så er de blevet mere modne, de mere kloge, de mere lykkelige osv. Så det er altså noget, som vi kender fra eventyrene, men som vi også selv, mange af os, oplever i virkelighedens verden. Hvis man har lyst til at teste sig selv, så er der en lille spørgeskema, som hedder Changes in Outlook Questionnaire, som altså handler om, at man ændrer sin måde at se på tingene. Den ligger også inde i værktøjskassen. Og der ligger også et værktøj med nogle refleksionsspørgsmål. For eksempel, nu har jeg bare taget nogle eksempler med, hvad har du lært om livet? Hvad er du blevet afklaret med? Hvad er det gode, der er kommet ud af det, som er sket? Hvad behøver du ikke længere bekymre dig om? Hvilke udfordringer er du blevet bedre i stand til at mestre? Hvordan er dine relationer blevet styrket osv.? Så der er en lang række refleksionsspørgsmål. Og når man prøver at besvare de her spørgsmål, så er det lidt mit håb, at det så vil skabe noget af den her vækst. Så det, man tit arbejder med inden for psykoterapi og coaching, det er, at man stiller nogle spørgsmål, og for overhovedet kunne svare på spørgsmålene, så skal dem, der prøver at svare, de skal altså reflektere så meget, at der faktisk kommer noget læring, noget udvikling ud af det. Så det er lidt det, der er ideen med de her spørgsmål. Og de er altså taget på baggrund af den her test og omformuleret til nogle refleksionsspørgsmål. Så det værktøj ligger også inde i værktøjskassen. Så kigger vi på det fysiske. At inden, i Danmark, der har vi jo de her kramfaktorer, kost, rygning, alkohol, motion.
Og det man kan se, det er, at når der kommer sådan en økonomisk nedtur, som på baggrund af coronaen her, så er der altså nogle, det er særligt de udsatte, som klarer sig dårligere. Nogle mennesker, de tager sig sammen og tænker, gud, nu skal jeg i hvert fald ikke blive syg, fordi så risikerer jeg at miste mit arbejde. Og så er der altså andre mennesker, som ryger den modsatte grøft og begynder at drikke mere og ryge mere og spise mere, hvad hedder det, comfort food osv. Så det er altså et mindretal befolkning, men det er ofte de udsatte, som altså ryger den forkerte vej, og hvor uligheden i sundhed så stiger. Og det man i hvert fald ved generelt, det er, at noget af det bedste, man kan gøre for sit helbred, det er for eksempel at komme ud, gå en tur, eller som ham her, der løfter lidt vægt, altså en eller anden form for fysisk aktivitet eller motion. Altså hvis man får pulsen op, så er det bedre, men bare det at gå en tur under coronaen her, det rykker helt vildt meget ved ens helbred, og generelt så vil det altså påvirke både tanker og følelser og adfærd osv., det at man kommer ud og bevæger sig. Og man kan se, at folk, der er i god fysisk form, når de bliver stresset, så bliver de ikke nær så stresset. At deres kortisolniveau, det ryger simpelthen ikke nær så højt op. Så de kan tåle noget mere pres, uden at reagere altså kropsligt med stresshormon. Og hvis man vil læse lidt om det, så på dansk findes der en bog, den er egentlig svensk oversat til dansk, som hedder Hjernestærk. Og der kan man altså læse, hvordan det her med at motionere, hvordan det påvirker altså alle psykologiske tilstande, hvordan det påvirker angst, hvordan det påvirker stress, hvordan det påvirker depression, ADHD og så videre, bliver alt sammen påvirket af, om man kommer ud og får bevæget sig. Og der er også en amerikansk forsker, som hedder Kelly McGonigal, det er hendes navn, der står nede til højre i sliden her. Hun har også skrevet en bog om samme emne, en nyere bog, men den er ikke oversat til dansk. Men som tommelfingerregel, kan man komme ud og lige få gået en tur, eller løbet en tur, eller et eller andet, så er det altså rigtig, rigtig godt, både for det fysiske helbred, men altså også det psykiske helbred. Og det beskytter altså imod stress. Så når, altså på dage, hvor folk de altså dyrker noget motion, så er de mere resiliente, både den dag, men også på den lange bane, så opbygger man altså en stærkere krop og et stærkere sind i forhold til at takle modgang. Sidst vi lavede noget lignende her, der bad vi folk om at skrive i chatten, hvad kunne man egentlig lave af fysiske aktiviteter her i forbindelse med corona-lockdown. Og der var rigtig mange gode bud, men mange af de bud, der var, det var også nogle, som jeg tror, I kan regne ud allerede. Altså det er en god idé at cykle en tur, man kan gå en tur, man kan, hvis man har mulighed for det, gå i fitnesscenter. Man kan måske lave nogle praktiske ting, man kan gå i haven, man kan handle ind. Jeg bruger selv meget at handle ind som et lille afbræk i en hverdag. Eller også, hvis jeg skal besøge nogen, i stedet for at tage bilen eller toget, så cykler jeg i stedet for. Og på den måde får jeg skabt noget bevægelse. Men det, og det tænker jeg, det kan I godt regne ud. Så hvis vi nu lige skulle udfordre jer lidt, så kunne vi også prøve at snakke om, at der er nogle helt andre sportsgrene, man kan gå til. Og noget af det, der faktisk jo kan give noget energi og noget noget lyst til måske at håndtere nogle forandringer, det er, hvis man samtidig med, at man laver en sport, måske lærer noget helt nyt. Eller hvis man nu ikke er den super sportige type, jeg kender rigtig mange, som egentlig gerne vil dyrke sport, men som min datter for eksempel, hun elsker sport, men hun er ikke særlig boldbegavet, så hun har bare overhovedet ikke lyst til at gå til fodbold eller nogle af de klassiske sportsgrene. Og der kan man måske finde en lidt speciel sport i stedet for at udfordre sig selv med det. Så jeg har lige et par eksempler på noget, det I kunne overveje at gøre. Jeg ved ikke, om I kender Krolf. Det er et utroligt nemt spil at lave, og det er sjovt. Man tager simpelthen sit croquet-udstyr, og så spiller man golf med det i stedet for. Så får man lavet nogle huller i jorden, og så spiller man det som om, at det er golf. Så hvis man ikke har råd til et golfmedlemskab, og alligevel har et croquet-udstyr, så kan man altså lave det her. Så er der også en gang til, Ebbe. Hvis nogen er Harry Potter-fans, så har I måske læst eller set filmene, hvor at de dyrker Quidditch. Der flyver de jo rundt på kosteskaft og prøver at få nogle bolde igennem nogle ringe. Jeg har aldrig helt forstået reglerne, men det lyder som en virkelig, virkelig spændende sport. Og det er altså nogen, der laver i virkeligheden. Så de render rundt ud på en græsmark og sætter nogle ringe op, og så kæmper de med nogle bolde og prøver at poppe dem igennem nogle ringe. Jeg ved ikke, om det giver mening, men jeg er sikker på, at de har det mega sjovt, mens de gør det. Og så er der en favoritsport her, som jeg altid gerne selv har ville dyrke. Hvis nogen af jer nogensinde har set den ret crazy engelske tv-serie, der hedder Green Wing, så er en af hovedpersonerne, som er en læge,
Han spiller noget, der hedder guyball, som går ud på, at man spænder papirkurve på toppen af hovedet, og så tager man flyvebriller på, og så render rundt med en bold, og så handler det om at placere bolden op i modstanderens papirkurve op på hovedet. Og det er der altså også nogen, der spiller i virkeligheden. Så ud over alle de der andre ting, I kan gøre, så kunne I jo lige overveje, om der er noget. Men hvis der er nogen af jer, der har nogle sjove sportsgrene, som vi ikke har hørt om før, eller som ikke er normale, så må I godt lige skrive det i chatten, så kan vi lige nævne dem hen ad vejen. Lad os bare gå videre her. Yes. Så der er også inde i OneDrive, der ligger der også et værktøj med nogle anbefalinger til strategier til stressreduktion. Der er simpelthen nogle måder at prøve at reducere stress på, som virker bedre end andre. Så der er simpelthen en lang liste, og så har man taget de 10 øverste og de 10 nederste, altså de 10 bedste og de 10 dårligste. Og de 10 bedste, det er for eksempel at dyrke noget motion, læse en bog, slappe af, se nogle venner, komme ud og gå en tur osv. Og nogle af de 10 værste, det er at shoppe og drikke alkohol og spille videospil og se tv osv. Og grunden til, at de ikke er så gode de sidste, det er fordi, de udløser dopamin. Og dopamin, det føles rart. Så hvis man gerne vil have en rar følelse, så kan man godt gøre det. Men hvis man gerne vil have, at kroppen skal af med stresshormonerne, så er det altså ikke de ting, der virker. Så er det mere det her med at komme ud og bevæge sig lidt og slappe lidt af osv. Som fungerer, få noget massage og være sammen med nogle mennesker og så videre. Så der ligger, hvad hedder det, værktøjet, og det forklarer også, hvorfor det er, at nogle strategier virker, og nogle strategier ikke virker nær så godt. Så er der selvfølgelig også søvn. Søvn er svært undervurderet, når vi taler om kramfaktorer, så mangler vi lige et S for søvn, at stort set alle psykologiske og fysiologiske processer er påvirket af søvn. Så er man frisk og veludvilet, så er man mere robust, så kan man langt, langt bedre takle den modgang, man kommer ud fra. Så det er både længden af søvnen, og det er også kvaliteten af søvnen. Så det dur ikke, at man sover 7-8 timer, men man hele tiden bliver vækket, eller man var urolig, inden man gik i seng, så det bliver sådan en overfladisk form for søvn osv. Så det er både kvantiteten og kvaliteten, der skal være i orden. Og man taler om, at det er jo svært, at jeg kan jo ikke tvinge mig selv til at falde i søvn, hvis jeg ligger der og har svært ved det, altså, men jeg kan skabe nogle gode omstændigheder, som øger sandsynligheden. Så hvis det nu er mørkt i mit soveværelse, og hvis der er sådan lidt lettere kølig, og hvis der ikke er noget larm, og hvis jeg ikke lige har spillet ishockey lige en time før jeg skal i seng osv., så der er mange ting, jeg kan gøre, og det kalder man søvnhygiejne. Og hvis man vil have nogle gode idéer til det, Så er der nogle anbefalinger, nogle søvnanbefalinger inde i værktøjskassen også, og de er taget fra en rapport, der hedder Søvn og Sundhed. Så den kan man google, og hvis man har lyst, så kan man printe den ud. Det er sådan en tyk mobbedreng, hvis man printer den ud. Men der er altså nogle anbefalinger derfra til, hvad kan jeg gøre for at øge sandsynligheden for, at jeg på den måde kan lade mine batterier op, så jeg har nogle flere kræfter, når jeg skal takle den her modgang, som jeg kommer ud for. Og der er rigtig mange mennesker i Danmark, som kæmper med søvnen. Og kigger man bare på unge mennesker, så sover de altså en time mindre i dag, end man gjorde for 30 år siden. Og det vil sige, at deres batterier er altså ikke ladt lige så godt op, som unge mennesker for 30 år siden havde. Og så er der altså større risiko for, at når de bliver ramt af livet, at de så bliver ramt hårdere i dag, end man gjorde tidligere. Ikke? Så det er altså et af de områder, man kan overveje at sætte ind også. Så er der det sociale. Man kan jo lægge mærke til, om brugerne har behov for hjælp, altså at spørge, er der noget, jeg kan hjælpe med, osv. Hvis jeg bare siger, du skal da bare sige til, altså hvis der er noget, så bare sige til, så skal jeg nok komme og hjælpe. Altså, så vil de fleste faktisk ikke få sagt til. Så det er noget med at være lidt opmærksom på andre, prøve at aflæse dem lidt, og hvis de så ser ud som om, at okay, især hvis jeg kender dem, så kan jeg jo godt læse, om de ser anderledes ud, end de plejer. Og så der altså tilbyde min hjælp. Og jeg kan også spørge, vil det være en hjælp for dig, hvis jeg gjorde det og det og det? Så hjælp er noget af det, som virker allerbedst, viser forskning inden for resiliensområdet. Det er det at altså række ud og bede om hjælp, og så også modtage hjælp og give hjælp. Det at give andre hjælp er altså også noget af det, der beskytter den, som giver hjælpen. Og det her med at tro, at det bare handler om at være sej, ligesom Rainbow, og det handler ikke om følelser, og man skal handle hurtigt osv., det er ikke det, som forskning viser. Forskning viser, at man hudler sig igennem, og at det især er relationerne, der virker beskyttende. Så en ting er, at man selv har en masse gode kvaliteter, som f.eks. at man har positive følelser, optimistisk anlagt osv., og det er fint nok, men når man kigger på børn, så er der ikke nogen børn, der har klaret den uden at få hjælp af andre. Så
det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi har hinanden, så at brugerne har deres eget netværk, og at brugerne også kan støtte sig lidt op af de frivillige. Og at hvis de frivillige oplever modgang, at man som frivillig så også har nogle andre, man kan snakke med, nogle andre frivillige, man kan gå hen og læse af på. Det er også rigtig, rigtig vigtigt. Så alle har brug for hjælp på et eller andet tidspunkt. Der er ikke nogen, der er rainbow. Så skal man altså ikke regne med at klare den, hvis man kun selv vil klare alle sine problemer. Så når man taler om mælkebøttebørn, så lyder det meget som om, at barnet er sejt. Der er noget særligt ved det her barn. Og der viser forskningen, at hvis et barn ser sødt og charmerende ud, ja, så har barnet en bedre chance, eller hvis et barn er intelligent osv. Men der er ikke nogen børn, der klarer den uden at få hjælp. Alle har behov for hjælp. Så det er vigtigt, at alle har ressourcepersoner, eller hvis jeg bliver ansat på en arbejdsplads, altså lige får en mentor, eller nogen, der passer på mig, og så kan jeg også passe på andre osv. Men vi er altså ikke øde øer, som skal klares alene selv. Og en af de metoder, som psykologer har som favoritmetoder, det er nok altså den allermest populære metode blandt psykologer, det er jo samtale. Altså det her med at tale med andre, det er noget af det, som virker allerbedst. Så motion virker, søvn virker, og samtale virker altså også rigtig, rigtig godt. At stort set alle psykologiske problemer kan i hvert fald håndteres via samtale, ikke? Og man behøver altså ikke have en lang uddannelse for at være god til det. Hvis man er god til at lytte og være empatisk og så videre imødekommende, så kan man komme virkelig, virkelig langt med det, man kalder talking cure. Og det, man ofte så gør, når man taler med folk og har talt med dem i et stykke tid, det er at så sørge for, at det ikke sker igen, den problemstilling, de har haft, hvis man kan undgå tilbagefald. Så vil det selvfølgelig være ideelt, ikke? Så når jeg som psykolog sidder med folk, der har været stresset eller depressiv, så plejer jeg at runde den sidste samtale af med lige at høre, jamen hvis jeg skal sørge for, at du aldrig nogensinde bliver kunde i min butik igen, hvad er det så, du skal gøre? Altså hvordan undgår du at falde tilbage og få endnu en depression om nogle måneder? Hvad har du lært af det her? Er der noget, du skal være opmærksom på, er noget, du skal reagere på osv.? Hvis det forekommer, hvad så er din plan for det? Hvad er plan A, hvad er plan B osv.? Hvem vil kunne hjælpe dig i dit eget netværk? Fordi en ting er, at du får hjælp af mig, fint nok, men ideelt set, så kan du få hjælp af nogen, som er tættere på dig i første omgang. Så undgå, at man får det samme problem igen. Det er altså også ret vigtigt, hvis det altså kan lade sig gøre. Og så kan man se, at der er altså også forskel på hvad hedder det, brugerne. At nogle mennesker, de kan tåle rigtig meget modgang, uden at blive påvirket af det. Den kalder man mælkebøtter, det er cirka 30%. Så er der nogle mennesker, som er, hvad hedder det, orkideer, det er cirka også 30%. Altså de er meget fintfølende, så hvis der er corona i deres omgivelser, eller hvis de risikerer at blive fyret, eller der er larm og støj og møg osv., så bliver de altså meget, meget påvirket af det. Og så er der cirka 40%, som er det, man kaller tulipaner, det er altså midtergruppen. Så nogle mennesker bliver meget påvirket af deres ydre omgivelser, og andre mennesker bliver mindre påvirket af det. Ikke? Og det er ikke sådan, at det kun er mælkebøtterne, der er robuste. Alle kan være robuste, men er man en orkidé, så skal man i hvert fald sørge for at få noget hjælp, og sørge for, at hvis man er på en arbejdsplads med giftigt arbejdsmiljø, at man så rykker tilpælen op og kommer et andet sted hen. Fordi orkidéerne, de er simpelthen mere påvirket af deres ydre omstændigheder. Altså, jeg er jo æbbet vild med forskning, jeg er vild med teorierne, men jeg elsker også, når der nogle gange er sådan nogle helt lavpraktiske metaforer. Så når du for eksempel snakker om mælkebøtter og orkideer, så hjælper mig virkelig til at huske nogle ting, og jeg synes også, det skaber nogle smukke billeder, som vækker nogle følelser i mig. Så jeg tænker, noget af det, som vi kan glæde af alle sammen, det er at have nogle fortællinger, nogle talemåder, noget vi hjælpe med at skabe nogle narrativer og nogle billeder til vores brugere, som gør, at de kan forstå sig selv på en måde, som kan hjælpe dem igennem nogle svære ting. Min far for eksempel, han var ukuelig optimist, og han sagde altid, hvor der er en vilje, er der en udvej, sagde Lorentzen og slap ud af Horsens. Og Lorentzen, han var jo den her store flugtkonge, som gravede en tunnel ud af Horsens fængsel, og jeg tror faktisk, man kan besøge den her tunnel i dag. Og det der ordsprog, det har jeg altid taget med mig, så det kører ind i mit hoved, hver gang jeg møder modgang. Så nu kan jeg godt tænke mig at prøve at plukke jeres hjerne og høre, hvis I har ligesom nogle talemåder eller nogle billeder, nogle metaforer, som kan hjælpe brugere eller os andre med at bounce tilbage, hvad kunne det så være? Så må I rigtig gerne skrive ud i chatten. Det synes jeg kunne være super dejligt at prøve at dele det.
Så hvis I prøver at åbne jeres chat, og hvis I ikke har chatten, så kan I altså gå ned i jeres panel, eller op i jeres panel, det er lidt forskelligt, hvor det er henne. Der er en taleboble, hvor der står chat, så kan I åbne der. Og så skal I huske at sende til det, der hedder everyone, eller all panelists og participants. Så prøv lige at tænke over, hvad kunne der være af forskellige billeder. Op på hest igen, skriver Anne-Marie her. Ja. Michelle, pyt. Ordet pyt bruger jeg meget med mit arbejde med demens. Der er også nogen, der taler om pyt-knappen. Smør ærmerne op, siger Anne-Marie. Og så taler vi meget om dyr. Der sker noget, og irs, når vi taler om dyr, siger Lene. Ja. Jens Jørgen siger, du kunne. Britta, jeg hedder Britta. Og... Nå, okay, det er noget andet, ja. Vær mod andre, som du vil have, andre skal være mod dig, skriver Anna her. Ja. Har I nogle flere bud? Det perfekte er det gode, sværste fine, siger Lene her. Ja, den er også god. Okay. Og Jens Jørgen siger, kig op, og så kommer der en lang en. Elisabeth skriver her, for at skelne mellem store og små udfordringer, krise kan være en hjælp at snakke med personen om det givende problem, også betydningen. Og så også betyder noget om en måned eller et år, for at sætte det i perspektiv. Ja, handler ikke om at være perfekt, men om at være god nok. Min mor siger ofte til mig, at det nok skal gå. Et metafor, jeg selv er glad for, det er især, hvis man har hang til bekymringer og grublerier, det er at tænke på tanker som et sushibånd, der løber forbi dig. Så hver gang der kommer en negativ tanke, så er det en af de her små sushiretter på båndet. Man behøver ikke at tage dem alle sammen og tygge på dem. Nogle gange skal man bare lade dem passere. Og ofte så kommer det aldrig tilbage, og så var det måske ikke så vigtigt alligevel. Godt. Tak skal I have. Lad os prøve at gå videre her. Anne-Marie skriver her, min mor siger ofte til mig, at det nok skal gå, og det skal det helt bestemt. Så når I sidder med jeres brugere og klienter, eller hvordan I nu arbejder med dem, så kan I måske også tænke på, at I kan have nogle forskellige roller. Og her er i hvert fald et bud på, hvilken roller man kan forestille sig, at man kan have. Hvis vi siger, at man på den ene side kan have faglige kompetencer, altså man har viden om det emne, man arbejder med, ligesom Ebbe og mig i dag har, specielt Ebbe, har stor viden omkring det her faglige felt, der hedder resiliens, så kan man på den anden side have proceskompetencer, og det betyder, at man ikke nødvendigvis har enormt mange dybt faglige viden omkring det fagfaglige, hvor man måske ved mere om, hvordan laver man en god samtale, eller hvordan faciliterer man nogle aktiviteter med brugerne, måske hvor de begynder at snakke med hinanden, eller hjælpe hinanden. Og hvis vi ligesom putter det ind i sådan et system her, så kan man så sige, hvis man udelukkende har de faglige kompetencer, så bliver man ekspert. Og så kan man jo sådan set holde oplæg eller lave et webinar. Hvis man er mere rådgivende, så giver man lidt mere plads til processen, og det er den lille blå cirkel nede i bunden. Og så kan man være en underviser. Det er jo måske også nogle af jer, der underviser og måske kan undervise i nogle af de her ting. Så vil det typisk være en blanding mellem det fagfaglige og det processuelle. Og så noget, der faktisk fungerer rigtig godt i mange sammenhænge, det er at være en facilitator. En facilitator træder lidt i baggrunden med det fagfaglige og prøver i højere grad at facilitere og skabe rammerne for, at brugerne måske selv kan finde løsninger eller snakke sammen. Og hvis nogle af jer har nogle faciliteringsuddannelser, det er der jo mange, der har efterhånden, så er der en lang, lang række redskaber til, hvordan man kan facilitere gode dialoger og få deltagerne til at coache hinanden. Og så helt ude i den anden ende, der har vi altså iscenesætteren. Iscenesætteren behøver ikke engang at være der selv, men stiller måske bare nogle rammer til rådighed. Nu arbejder jeg en del med eventbyråer, og de verdensmester i iscenesætter, de sætter lys op og lyd og alt muligt visuelt, som gør, at folk bliver sat i den rette stemning og har lyst til at gøre de ting, som man godt kunne tænke sig, at de skal gøre på et møde eller et event. Og I kan jo tænke det samme. Kan I lave et setup for jeres deltagere, som gør, at de har lyst til at hjælpe hinanden eller åbne op, for eksempel. Et godt clue i den sammenhæng, det er jo det gode danske begreb hygge. Kan I skabe nogle hyggelige rammer? Der sker tit noget, når folk er et hyggeligt sted. Det er et godt sted at få en god samtale, for eksempel. Lad os prøve at gå videre her, Eben.
Et sted, hvor vi faktisk har rigtig, rigtig mange gode fortællinger om robusthed, som kan virke inspirerende på en anden måde, end teorier kan gøre, måske, det er i kunstens verden. Og kunsten er brolagt med historier om forvandlinger, om mælkebøttebørn og om bouncebacks og hoppebolde og alt muligt. Og her er lige nogle eksempler. Den film, der hedder Bird Box, som er på Netflix, som er instrueret af Susanne Bier, med Sandra Bullock i hovedrollen. Den vandt en pris for at være den bedste film omkring robusthed sidste år. Og den handler om en mor, som skal transportere sine to børn igennem en meget farlig verden, hvor man ikke må se noget. Og det gør, at hun skal være ekstremt udholdende og kunne håndtere en hel masse modgang. En meget spændende god film, som måske kan være inspirerende. Og så er der jo Harry Potter, som jo også er en Askepot-historie om en dreng, der levede under trappen, og så pludselig bliver den her store helt, og som klarer sig mod de værste udfordringer, selvom man hele tiden er i tvivl, om han kan håndtere det, men han har sine fantastiske venner til at hjælpe sig. Og så er der The Revenant, som var en Oscar-nomineret film, eller Oscar-vindende film med Leonardo DiCaprio, der handler om en pelsjæger, der bevæger sig igennem ødemarken. Så det kunne også være en idé til at lave sammen med jeres brugere, og så måske have en samtale om bagefter, hvad var det, der skete her, og hvad var det, de kunne, de her personer. Så hvis vi lige går videre en gang til, så er noget, som jeg selv bruger rigtig meget til at skabe stemninger, både for mig selv, men også for andre, det er faktisk musik. Og hvis der er noget, musik kan, så er det at formidle følelser og formidle energier i os, som gør, at vi har lyst til at måske gøre nogle ting på en anden måde. Og hvis I nu skulle lave en spilleliste på Spotify, for eksempel, eller et andet sted, med nogle musiknumre, der skulle hjælpe nogle andre til at blive mere ukulige. Hvad vil I så sætte på? Jeg kan sige så meget, for eksempel, at jeg spurgte lige Simon, vores tekniker her, hvad han ville sætte på spillelisten, inden vi gik i gang, og han sagde Eye of the Tiger. Så den spillede jeg lige før. Og så sagde han også Killing in the Name of, som er jo sådan et metal-punk-rock-nummer, med Rage Against the Machine, så hvis man er til den slags. Så vi har et leneskrive her, I'm Only Human. I må meget gerne lige skrive The War. Hvis I også kan artisten, så vil det være super fedt. Jeg så Toppen af Poppen her for nylig, hvis nogen af jer ser det. Så var Søren Hus, ham, den tidligere forsanger for Sabia, han fortalte, at han har skrevet et nummer. Jeg tror, det hedder 1000 udstrakte hænder. Et hav af udstrakte hænder hedder det. Og det var en sang, han skrev, efter han mistede sin kone og sin barn i en trafikulykke. Og det handlede om alle de mennesker, der faktisk hjalp ham gennem den her meget, meget svære situation. Wall med Pink Floyd, Ads med George Michael, Smile, Nat King Cole, Tone Letter, Hør suset, Paul Grabs. Ja, det var vist en håndboldsang, som jeg husker det. Perfect Day, Lou Reed. Okay. Hils dig, frelser og forsoner. Ja, jeg tror, der er rigtig mange af det lyder som en salme. Jeg er sikker på, at der er rigtig mange både salmer og sange i højskolesangbogen, der handler om både håb og nogle af de her ting. Sing in the Rain. This is My Life, Kim Larsen. Madonna, This is Who I Am. Så der er nogle gange nogle, hvor teksten passer, og så er der andre, hvor at det bare formidler den rette stemning, som bare gør, at man får energi og godt humør. En anden klassiker, som jeg ved er vanvittigt populær, det er Don't Stop Me Now med Queen. Den kan jeg godt selv lide at høre. Så tak skal I have. Lad os gå videre. Så lav en spilleliste. Hvis vi har haft en pause til, så ville jeg have lavet en spilleliste til jer, og så kunne vi have hørt det i pausen. Men der er i hvert fald nogle gode bud her. Yes. Og i forhold til det her, jeg nævnte før, så man kunne teste sig selv, hvis man er særlig sensitiv, altså man er orkidé, mælkebøtte eller tulipan, og der er også nogle råd til folk, hvis de er orkidéer. Hvad kan man så gøre, hvis man er særlig sensitiv? Og i forhold til det her med metaforer, så bruger man nogle gange altså skjold som metafor, men det her, det bruger man altså ikke rigtig inden for resiliensforskning, at det ikke, man skal ikke beskytte sig mod verden og stå bag et skjold. Det er ikke det handler om det, så det er en uheldig form for metafor. Det er ikke det, man vil gøre med resiliens. Der skal man mere lære at takle verden og få hjælp fra andre osv.
Der er også nogle eksempler på nogle af de holdninger, som kan spænde ben for folk. Altså, hvis man har nogle af de holdninger, så vil man ofte få brug for mere hjælp fra andre, så man kan kalde dem hæmmende holdninger. Det ligger der også et værktøj til inde i værktøjskassen. Man kan også finde rollemodeller. Her har jeg et eksempel. Hende her kvinde, Camilla, hun var triatlet, og for nogle år tilbage, jeg tror det er omkring cirka 5 år tilbage, så kom hun ud for en trafikulykke. Jeg mener, der var et barn, der løb ud på vejen foran hende og nogle andre, og hun ryger i asfalten og ligger i koma i 2 ugers tid, og skal simpelthen genoptræne derefter. Og til at starte med, så skulle hun egentlig køre i kørestol, men det nægtede hun, så hun lå og kravlede rundt på gulvet til at starte med. Og sidenhen altså nåede hun faktisk at træne op og vinde VM. Så det var meget imponerende, fordi hun var blevet fortalt fra starten af, at hun skulle nok ikke regne med at komme op og gå. Men det nægtede hun simpelthen. Så at have en rollemodel, det viser forskning også, hvis man har nogle rollemodeller, nogen man kan se op til, nogen der har klaret noget svært, så kan det altså også være en hjælp, når man selv står midt i noget, der er svært. Anne-Marie skriver her, at Hjernemassen har lavet et program om Camilla Pedersen. Jeg ved ikke, hvor man kan se det, men... Ja. Og der er også inde i OneDrive har jeg lagt et lille videoklip, et lille interview med hende på 3-4 minutter, ligger derinde. Hvis vi kan finde linket til Hjernemassen, jeg kan lige skrive ned, så ligger vi det også med ind i OneDrive. DR.dk skriver Anne-Marie her. Og så er der også, når man hjælper andre, så det her med gensidighed, det er altså også noget af det, der virker. Især ældre mennesker kan godt lide en gensidig relation med andre, som er jævnaldrende osv. Men generelt, hvis man kan gøre en relation mere sådan ligeværdig, så det er ikke mig som psykologen, der one man up fortæller dig, hvad du skulle gøre. Men hvis jeg prøver som frivillig at hjælpe dig, men du som hjælper, som modtager hjælpen, også har mulighed for at give noget tilbage, så det kan være, at vi har en social café, og du kan så få lov til at komme ned og vande blomsterne, eller købe lidt ind, eller et eller andet, så bliver relationen mere ligeværdig mellem frivillige og brugeren. Og kan man skabe den her, hvad kan man sige, ligeværdighed og gensidighed, så ser det altså ud som om, at støtten virker bedre. Så kan man skabe en tovejsrelation, så er det altså at foretrække frem for en envejsrelation, hvor den ene hele tiden giver, og den anden hele tiden modtager. Så kan man også opfordre til altruisme, fordi det at hjælpe andre, som den ene stormtrooper her, der skubber kørestolen, det gør altså, at den der, hvad kan man sige, den der giver, den glade giver, er faktisk selv bedre beskyttet. Så har man mulighed for at hjælpe andre, lad os sige under corona, man har mulighed for at købe ind for nogen, så den der giver hjælpen, får altså typisk flere positive følelser, færre negative følelser, bedre fysisk helbred osv. Så kan man på nogen måde involvere brugerne i at gøre en hjælp til andre. Så hvis jeg er ensom, så kan det være, at det er mig, der skal være besøgsven til andre ensomme. Fordi så er jeg simpelthen bedre beskyttet. Så det er altså også en måde, som forskning viser, at når man møder modgang, især hvis man møder rigtig meget modgang, så er der altså øget risiko for at blive syg af den her modgang, og der er øget risiko faktisk for en tidlig død også, hvis man møder rigtig meget modgang. Men den øgede risiko, den kan man få til at forsvinde, hvis man altså går ud og hjælper andre mennesker. Så selvfølgelig skal man ikke hjælpe så meget, at man er selvopoffrende og slider sig selv op. Men man kan simpelthen se, at de mennesker, der er flinke til at hjælpe andre mennesker i deres nærområde, de har altså ikke en øget risiko for at dø tidligt, selv når de bliver udsat for enorme belastninger. Så altruisme er altså med til at skabe resiliens, er med til at beskytte os. Men det, man så kan komme ud fra, det er, at hvis man hele tiden hjælper andre mennesker og er vidne til deres lidelse, så kan man altså komme ud fra det, man kalder empatiudmatning. At man kan simpelthen blive fladmast. Som for eksempel blandt psykologer, der kan man se, at der er en overforekomst af depression blandt psykologer. Der er simpelthen flere psykologer, der bliver depressive, end når man kigger på baggrundsbefolkningen. Og generelt, når man arbejder med andre mennesker, så kan man altså simpelthen blive så følelsesmæssigt udmattet, og det kalder man empatiudmatning. Så det er ret vigtigt, at man som frivillig også passer på sig selv, og har nogle andre frivillige, man kan snakke med og læse af hos, eller have en supervisor, eller i hvert fald nogen, som man ikke står alene med den her empatiudmatning, fordi det sker altså desværre forholdsvis ofte, at i hjælpefagene her, at man så kan blive udmattet af hele tiden at have den her rolle. En af de måder, man jo kan måske aflaste sig selv lidt på, og som man også kan hjælpe brugerne med, det er at få dem til måske at hjælpe hinanden.
Og der skal man jo så indtage en mere faciliterende tilgang. Så vi ved jo, hvis jeg for eksempel siger til min teenage-datter, at hun skal gøre et eller andet anderledes, så chancen for, at hun gider lytte til det, er ikke særlig stor, fordi jeg er hendes far, og fordi jeg er voksen. Hvorimod, hvis hun taler med sine veninder, så vil hun lytte på en anden måde. Så det at få brugerne til at hjælpe hinanden, det er jo på alle mulige måder godt for den, der hjælper, men måske også for den, der tager imod. Og her er tre forskellige måder, hvor man kan facilitere en altruisme eller en gensidig hjælpesituation. Der er en metode her, der hedder to gratis konsulenter. Det går ud på, at der er en, der kommer med en udfordring, som de gerne vil have løst, og så er der to andre, der lytter på, og de skal bare lytte. Så vender personen med udfordringen ryggen til de to andre, når man har fortalt sin historie, og så vil de to andre prøve at brainstorme i 3-4 minutter på, hvad kan man gøre for at løse den situation. Og den, der havde udfordringen, skal bare stå og lytte. Og efterfølgende vender personen så rundt og siger tak, og lige fortæller, hvad var det, der virkede godt. Og så kan man gå videre til den næste. Og det er en metode, som jeg har prøvet rigtig mange gange, og den virker altså rigtig, rigtig godt. Jeg vil ikke gå så meget i detaljer med det her, men det er altså en af de ting, man kan gøre. Så kan man jo også, hvis der er nogle tv-koncepter eller noget, man synes er sjovt, for eksempel Mads og Monopolet, kunne man arbejde med det. Det er der mange, det er jo et af de mest populære radioprogrammer overhovedet. Kunne man smide en udfordring op i gruppen, og så kan deltagerne så hjælpe hinanden med at prøve at finde løsninger. Og noget, der er rigtig populært nu om stunder, når man skal løse problemer, det er at lave sådan nogle små hackathons eller sprint, hvor at man har et fælles problem, man skal have løst, og så prøver man på kort tid at se, om man kan løse det sammen. Og der arbejder man så måske i små grupper på at prøve at finde forskellige typer af løsninger, og så fremlægger man løsningsforslagene for hinanden. Så udover at det er en måde at skabe noget videndeling på og noget kreativitet i en gruppe, så er det jo også en måde at få dem til at lave noget aktivitet, lave noget samarbejde, og nogle af de her ting kan faktisk være rigtig, rigtig sjove og givende at gøre i sig selv. Og som Ebbe han siger, så kan det her med at være hjælper, det kan jo godt være ret udmattende, så jeg kunne godt tænke mig at prøve lige at høre lidt om, hvad er det, I oplever, når I er vidne til andres tilbageslag. Og hvis I bruger et link, som vi lægger over i chatten nu, så kan I trykke ind på Mentimeter, og der kan I skrive forskellige forslag til, hvad det er, I oplever, når I er vidne til andres tilbageslag. Og det synes jeg er rigtig interessant, både for os at høre, men måske også for jer selv at høre, hvordan oplever andre den her type situationer. Er jeg alene med det her, eller er der andre, der oplever noget lignende? Så hvis I lige prøver at gå ind i det, så skal jeg lige hente frustreret og nogle gange ærgerlig med en positiv tankegang. Tænker, at der så er noget at arbejde med og prøve noget andet. Taler om, at det er svært, og sådan er det nogle gange, og andre gange er det anderledes. Så får vi en snak om, at det at være en i det svære sætter ord på det. Det hjælper altid, i hvert fald min, som sagt, meget, meget syge datter. Det kan være svært, hvordan man skal håndtere situationen. Trøste, lytte, komme med råd. Det bedste er nok at spørge, hvad vedkommende har brug for lige nu. Jeg bliver nemt påvirket og føler mig magtesløs. Derfor er jeg opmærksom på ikke at tage det for meget ind, og ikke tage det med hjem. Ebbe, hvad tænker du, når du ser nogle af de her ting? Jamen, jeg synes, det lyder meget fornuftigt, det der med at fortale med andre, og især være opmærksom på, at man bliver påvirket af det. Og sidder man i en situation, hvor man altså forsøger at hjælpe, men ikke er i stand til at hjælpe, så vil man ofte komme til at mærke den her hjælpeløshed eller afmægtighed. Og sidder man især over for en anden person, som også føler sig afmægtig, så kan den følelse ligesom spille over. Så det skal man være opmærksom på, at der sker sådan en overføring af følelser fra en person til den anden. Og så har det altså ikke noget med hjælperen at gøre i udgangspunktet, men det er empatien, som gør, at vi kan mærke den andens situation og følelser. Ikke? Så det er altså ret vigtigt, at man er opmærksom på, at det her kan ske, og at man håndterer det, så man ikke bare, hvad kan man sige, lad sig oversvømme af det. Ja, der er en her, der skriver, at jeg kan godt overtage deres følelse, hvis jeg ikke passer på. Ja. Jeg er opmærksom på, og kan godt distancere mig. Herefter lytter jeg mest og spejler.
Fordi hvad kunne rådet være, hvis man kan mærke, at man bliver lidt invaderet af de her følelser, og måske selv oplever magtesløshed? Altså følelser smitter jo. Ja, ja. Jeg tænker, at jer, der arbejder med de her ting, I er jo sikkert nogle meget empatiske væsener i forvejen, så jeres apparater er nok sådan ret sensitive. Og altså det, som psykologer gør, det er, at man for det første sætter ord på, og siger, at jeg kan godt mærke, altså jeg tror, jeg godt kan mærke, hvordan du har det, fordi lige nu sidder jeg selv med følelsen af sådan og sådan, ikke? Altså så kan man sætte ord på den følelse, man selv har fået som hjælper, og desuden så stort set alle psykologer bruger supervisorer, altså man har nogen, man selv går hen og snakker med bagefter, og så man kan få læst lidt af. Ja, så det kan være en god idé, at man også bruger, eller i kredsen her, at frivillige hjælper hinanden omkring nogle af de her ting. Jeg kunne forestille mig, at der er nogle af jer, der allerede har nogle mentorordninger eller nogle supervisionsordninger, som en del af jeres organisation måske. Godt. Men lad os hoppe tilbage. Ja. Så lige som det allersidste, så er der altså konteksten, og det man altså skal være klar over, det er, at de tanker og følelser og adfærd, man har, og kropslige fornemmelser, de vil påvirke hinanden. Så har jeg nogle tankemæssige bekymringer, så vil jeg også rent følelsesmæssigt få det værre, så en måde, som du vil kunne hjælpe på, det er, hvis du kan rydde forhindringer i vejen for mig. Så hvis jeg går og har nogle økonomiske problemer, kan du hjælpe med det? Eller hvis jeg på grund af corona er røget ud i noget arbejdsløshed, er det noget, du vil kunne hjælpe med? Kan du på nogen måde rydde problemer af vejen for mig, så vil det faktisk være en ret stor hjælp, fordi det påvirker hele mig. Alt i mit liv bliver påvirket af de her forhindringer. Så det hele hænger sammen. Og vi ved også, at hvis folk er i en krævende livssituation, hvor der er knaphed på penge eller på andre typer af ressourcer, så gør det simpelthen, at der ikke er den samme energi til at løse ting. Og der er lige nogle eksempler her. Der er det, der hedder Sleepy Mondays, som er den første mandag efter, man skifter fra, det må være fra vinter til sommertid, hvor man simpelthen har en time mindre at sove i, og det betyder, at dommerne typisk de giver 5% længere straffe, og det er simpelthen, fordi de har fået for lidt søvn. Så vi ved for eksempel, manglende søvn, som Ebba har snakket om, det giver os nogle dårligere beslutninger på mange måder. Og så er der et andet amerikansk forsøg, der viste, at hvis man beder en fattig om at tænke på en hypotetisk reparation af deres bil til $1,000, og umiddelbart efter laver en IQ-test, så falder deres IQ-score med 13 til 14 point. Så det påvirker altså vores tankegang direkte. Det er selvfølgelig kun midlertidigt, så det går over igen. Men hvis man er konstant og udsat for pres, så betyder det selvfølgelig, at der er rigtig mange ting, der er svære at håndtere. Og vi andre, vi kan også opleve det, hvis vi for eksempel bliver bedt om at kun spise grønt i en buffet, hvor der er masser af kage, så vil vi simpelthen blive helt udmattet, fordi vi har så meget lyst til at spise det kage, men vi må ikke. Så hvis vi bagefter skal løse en vanskelig og krævende mental opgave, så vil vi faktisk være meget dårligere til det bagefter. Så vi opbruger ligesom vores energi i forhold til at skulle gøre svære ting. Så folk, der er udsatte, de har det altså lidt svære. Så hvis I kan hjælpe med at tage noget af det pres fra dem, så har I gjort dem en stor tjeneste. Og det, man også vil kunne anbefale, det er simpelthen at komme udendørs. Altså, og det er simpelthen, fordi der er forskning, der viser, at det at komme ud, at det også er en hjælp. Det er også med til at lade batterierne op igen. Så det virker på stress, det virker på angst, på depression, på ADHD og alle mulige tilstande. Så især nu her under corona, hvor rigtig mange mennesker har det sværere, end de normalt har det. Så det at komme ud og gå en tur i et grønt område, en park, en have, stranden, skoven, et eller andet sted, det vil altså være en hjælp at bruge, hvad kan man sige, konteksten på den måde. Ja. Jeg er ret vild med at spille computerspil, så når jeg møder udfordringer i livet, eller andre jeg kender, der gør det, så sammenligner det med at komme til det, der hedder en bossbane i et computerspil, og det er, når man har klaret nogle baner, så møder man de allersværeste monstre, og dem skal man altså besejre for at komme videre til det næste level. Så for mig er det sådan en god fortælling om, at vi hele tiden er på vej nogle levels op, så hver gang vi oplever modstand, så er det en mulighed for at lære noget nyt, og nogle gange er den modstand lidt større end andre gange, men vi skal nok klare det alligevel, hvis bare vi bliver ved. Og nu tror jeg, vi skal til at runde af, Ebbe, tiden er ja, ja. Så ligesom afrunding, så kan vi sige, hvor kan man lære mere, at vi har lagt en lille litteraturliste ind, og vi har lagt nogle artikler og nogle værktøjer ind i OneDrive, som I kan få. Der er også en lille test af resiliens, eller i hvert fald forudsætninger for at være resilient. Og der er nogle anbefalinger, sådan 10 anbefalinger til, hvad man kan gøre, som ligesom summerer en del af det op, vi har været inde på. Og hvis du har nogle anbefalinger til litteratur, så skriv dem ind i chatten, så tager vi dem med. Og spørgsmålene, dem har vi så ikke tid til nu her. Så
Ja, jeg tænker, at hvis I må meget gerne lige her til allersidst lige skrive noget, som I er taknemmelige at tage med her fra i dag. Så hvis der er et eller andet, I tænker, det vil jeg gå hjem og prøve af, så må jeg gerne lige skrive det i chatten, så slutter vi af med det, simpelthen. Super at få lært mere om resiliens, så det er en, der skriver her. Ja. Spændende viden om især risikofaktorer. Også det her med, at der skal være flere i spil, det bliver som regel bliver rigtig problematisk. Dette webinar kommer helt sikkert med blandt mine tre gode ting i aften. Ja. Så det her med at huske at skrive tre ting, der er gået godt i løbet af dagen, det er en rigtig god teknik. Så viden om optimisme og realisme. Nu kommer der en hel masse til stilling. Nye måder at arbejde på, nye teknikker. Fortæl at hjælpe andre, også hjælper dig selv. Ja. Og vild med, at I giver link til at lære mere. Så og Simon skriver her, at optagelsen af værktøjskassen bliver sendt til jeres mail. Så jeg vil bare sige tusind tak for i dag. Det var så fedt, at I var med hele vejen. Det har været en fornøjelse for os. Jeg håber, at I har fået nogle redskaber med, som I kan tage med ud og bruge på jeres brugere, og måske noget af det, I kan bruge selv, også i jeres egen livssituation, hvis I står i nogle svære ting. Så tak for i dag.